Velkommen til Leisky og panelet, hvor vi i dag tager fat på et emne, som kan dele vandene lidt i Pokémon-verdenen. Det er Rip and Ship. Gode, gamle. Konceptet er simpelt. Du køber en pakke online, der er en streamer, der åbner den for dig, får en kamera og sender dig kortene bagefter. Simpelt. For nogen der er det den ultimative fællesoplevelse, og for andre der er det sådan lidt for tæt på gambling. Men for at forstå begge sider af sagen, har jeg samlet et hold af 3 rigtig dejlige panelister i dag, som er nogle af de største danske Rip and Shippers. Ja, med i dagens panel i dag har vi Anders Ratter Larsen, bedre kendt under aliaset Nordic Trainer. Du har også et lille patch på med Nordic Trainer, har du ikke? Hallo? Nice. Okay, ja, klubben. Ja. Klubben, mand. Rygmærker, vi kører rygmærker. Rygmærker. Vi har Julia Maria Rosfeldt, ejer af Flinamania. Og så har vi en af The Grand Old Masters inden for dansk Pokémon Rip and Ship, Mikkel Oliver Billing, a.k.a. PokéM. Velkommen til jer alle 3. Tak. Og jeg vil godt vælge at starte et andet sted faktisk, fordi Anders, og velkommen på første gang i panelet. En af de første videoer, jeg lagde op på YouTube, der bytter jeg et kort væk. Ja, det er rigtigt. Nå. Det er en Full Art Mario Pikachu i PSA 10, hvor jeg sådan lidt, jeg skal bytte den væk, og 40.000 kroner, det er meget sådan noget. Har du stadig den Full Art Mario? Nej, jeg solgte den cirka 3 måneder før den stak af. Skal jeg sværme noget helt andet? Det er helt fint. Ja, det er helt fint. Det var det rigtige for mig på det tidspunkt, hvor jeg var meget spæd i min Pokémon-karriere, og var sådan lidt, hvad skal det blive til det her? Og så var jeg egentlig mere, jeg havde for meget, det var stukket lidt af med Pokémon over det hele, og mapper, og jeg var startet med at vide, hvad jeg ville samle efter. Så vidste jeg ikke, hvad jeg ville samle efter, og så var det bedre lige at få minimalized, og det hjalp mig med, så det var dejligt. Det var lige det skulle være. Ja, og det var det samme for mig, for dengang jeg skulle bruge en masse. Der solgte jeg rigtig meget sådan online og sådan noget, så det var også super fint her. Men det er sjovt, at man kunne bare ikke forudsige dengang, hvor vildt det ville gå efterfølgende. Altså, du kunne ikke komme af med sådan et kort. Jeg kan også huske, at vi prøvede at sælge den sammen efterfølgende for omkring 35-40.000. Vil du købe den tilbage i dag for den pris? Ja, hvad er den, 250.000 nu, ikke? Eller sådan noget? Ja, men jeg tør ikke engang tænke på det, mand. Ja. Det er sindssygt. Nå, hvad hedder det? Hvad var det, jeg skulle til at spørge dig om? Jo, det var i forhold til Rip and Ship. Altså, nu kom jeg jo med et ret simpelt pitch her, og vi skal snakke en masse Rip and Ship i dag. Kan du give et hurtigt rundown på, hvad går det grundlæggende ud på? Ja, altså grund til, at jeg startede med det egentlig, det var, jeg har nyt super meget at sidde og lave mastersets og samle. Og da jeg var færdig med mastersets, så kiggede jeg på dem noget tid, og det nød jeg også. Så gik jeg over og bladrede lidt, og så fandt jeg ud af, at nu vil jeg samle Pikachu, nu vil jeg samle whatever man nu har været til. Og så hver gang, så var det med min datter, og det var dejligt. Men det der med at finde nogle ligesindede, og det havde jeg lidt svært ved, altså sådan man lige kunne mødes med og lige tjekke ind med. Så det der med, når folk går til paddle eller fodbold eller håndbold, eller hvad de gør, og træner tirsdag, torsdag og spiller kamp søndag, og så får noget socialt ud af dengang, det manglede jeg. Mm-hmm. Så jeg sad og snakkede med få, blandt andet Maria Helander, som jeg også ved du er gode venner med, hvor vi sad og snakkede omkring det der med Pokémon, og hvor fedt det egentlig er, og man kan lave sit helt eget ud af så meget forskelligt. Og så sagde hun, men du ved ret meget om Pokémon, hvad med at du vil lave noget YouTube-video eller et eller andet, sådan, så folk kan blive oplært eller komme ind i det på en god måde og lande godt, så man ikke laver den samme, som du gjorde, hvor du blev overvældet af at have så meget, altså, og jeg slet ikke vidste, hvad var det egentlig, jeg var i gang med. Og så tænkte jeg, boomer her. Jeg chat-GPT'er mig lige, hvordan man streamer, køber et kamera, køber en mikrofon, og så trykker jeg bare, hej, er der nogen derude? Og så var det bare for at sidde og snakke om, hvordan grader du kort, og hvordan gør du det her? Og så var der en, der spurgte, må jeg ikke købe en pakke? Jo, det må da godt. Og så stak det fuldstændig af. Og så har du fået bygget et fællesskab op nu, du kalder klubben også. Ja. Så du har jo faktisk fået bygget et fællesskab, du egentlig eftersøgte. Det er jo fedt. Det er mega fedt, og vi har også, altså, jeg er nede og gå på kun 2 gange om ugen nu, torsdag og søndag 19.30, men den her Discord-klubben, vi kører, der sidder folk inde i Speak med videoer med hinanden og deler hver dag, og det er minimum 5-10 mennesker. Det er altså fedt. Ja, det er nice. Det er nice. Ja, det kan drevet af mig, at de kan selv. På Twitch, ikke? Det er primært Twitch. Nå, undskyld, jeg spurgte, Julia, du streamer primært på Twitch også, ikke? Jo, altså jeg er ved at transisere lidt, ikke? Fordi jeg synes, YouTube er virkelig steppet deres live game op. Okay.
Og jeg tror, det er, altså som Anders' oplevelse også har været, han har jo skabt et community, der følger ham. Jeg tror ligegyldigt, om han har ikke lavet Facebook Live, eller hvad det er, så tænker jeg, at de følger med. Og der er ikke så stor discoverability på Twitch, hvis du ikke har, kan man sige, trafikken dertil. Så jeg kigger i hvert fald ind i at skifte lidt. Er dit setup meget lige Anders så? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Jeg har været meget drevet af sponsorerede streams faktisk i sådan det sidste hele år egentlig. Og har ikke haft sådan den der super organiske tilgang til det, som jeg ellers synes, at det der er fedest. For det, som Anders siger, det giver rigtig god mening, når det bliver en fælles ting, ikke? Altså, det er det samme som at åbne pakker med nogen, du sidder med fysisk. Okay. Da jeg var ny i det danske Pokémon-miljø, og sådan begyndte at genoptage hobbyen for snart mange år siden, så der var der primært 2 ribbon shippers i Danmark. Den ene, det var Valør, Alexander, og den anden, det var Poké-M, Mikkel. Og Mikkel, hvor har du været henne det sidste lange stykke tid? Hvor har jeg været henne? Ja, fordi jeg selvfølgelig var faktisk en lille smule malplaceret her, fordi der er 2 garvede ribbon shippers og streamers der ved siden af mig, ikke? Og det er et stykke tid siden, jeg har været i gang. Der skete en masse ting i mit liv, som gjorde, at jeg var nødt til at simpelthen at trække mig lidt fra den del af det. Jeg er jo stadig i miljøet og alting, og jeg snakker jo stadig med alle dem, som plejede at sidde og hygge og se med hos mig. Og jeg har ikke lukket det ned. Jeg har det hele på pause. Det er bare en lidt lang pause. Men det er rigtigt. Dengang, der var der Alexander, og der var mig. Alexander gjorde det på en lidt anden måde, end jeg gjorde, hvilket var sindssygt fedt. Fordi at så kunne jeg sidde og se med på hans og blive inspireret til en hel masse ting, men jeg kunne også gøre det på min egen måde. Og for mig var det faktisk det var meget tilfældigt, fordi at jeg var begyndt inde i Facebook-grupperne og købe kort af andre, sidde og sælge det kort, jeg ikke vil have min samling mere, og så sker der noget på Facebook dengang, der gør, at de begynder simpelthen at... Må man bande på din kanal? Nej. Og du banner så fucking meget, du vil. De begynder simpelthen at fuck op i de der notifikationer. De begynder at fuck op i notifikationer, som jo er alfa og omega for at køre en auktion inde på Facebook. Du får en notifikation, og din kommentar bliver liket, så det plejer det at være standard at være. Så du ved, at du kan gå ind og byde igen. Der skete noget med Facebook, og folk fik ikke de her notifikationer. Og så tænkte jeg, det var skide irriterende. Hvad med, om jeg simpelthen laver en livestream i stedet for, og så tager jeg alle de kort med, jeg havde tænkt mig at sælge, de pakker, jeg ville sælge, og så klarer vi det på en lille live-auktion hen over en halv time i stedet for 48 timer det andet. Og det viste sig så, at folk synes, det var skidehamrende sjovt. Og det udviklede sig så derfra til, at der var flere og flere, der var interesseret i det, og folk sad og bød mod hinanden, og gjorde det også nogle gange lidt af sport. Så nogle gange gik kortene for 10% af, hvad de var værd, og andre gange gik de for 3 gange så meget, som de var værd, fordi at folk brugte det mere som en slags aftenhygge-underholdning. Og jeg havde det skide sjovt med det. Så begynder vi at åbne nogle flere pakker også, for det ville folk gerne have. Lidt ligesom, at Anders også havde oplevet, at der var nogen, der begyndte at spørge, kan vi åbne nogle pakker og sådan noget? Ja, selvfølgelig kan vi det. Og det passede mig rigtig fint, for jeg elskede at åbne pakker, og så var det lidt billigere for mig få lov til at åbne pakker for andre. Stadig trække de kort, jeg havde håbet på at trække, og så gjorde det mig ikke så meget, at jeg jo så skulle sende dem ud til dem, der havde købt pakkerne. Det var bare fedt. Stærkt. Altså, fordi en af de ting, der skilte dig meget ud, det var de sorte gummihandsker. Hvad er historien bag de der gummihandsker? Den har jeg forklaret mange gange før. Faktisk så skete der det, at jeg begyndte stille og roligt at blive meget interesseret i at grade kort. Og det blev min nye ting, og faktisk den ting, jeg nok har størst interesse i den dag i dag også. Og der skete det, at når vi sad og åbnede pakker og så videre, så var jeg meget opmærksom på, at hvis der nu kommer et fingeraftryk på det her, og jeg sender det her kort ud til ham eller hende, som har købt det, og så tænker, at det er en 10'er, og så får de det ind hos PSA, eller dengang var det så... hvad hed det selskab, der PSA var lukket? Der var mange, der gradede med AP dengang. Altså AP-grading, det var det for søren da. Fuldstændig lagt i graven nu, virker det til. Ja, det er lagt i graven, ja. Jeg har og også der er så en teaser for næste podcast her i øvrigt, hvor vi snakker lidt om grade, yes. Ja. Nå, men så fordi simpelthen, jeg vil gerne beskytte kortene, så skete der også noget andet. Vi begyndte at være meget opmærksomme på standen af de her kort her. Når jeg så havde sorte handsker på, så kunne jeg hurtigt lige vise sort baggrund på kort. Jamen, der er en lille smule whitening her, eller der er ikke noget whitening her, og så videre. Det gjorde, at vi kunne nørde lidt mere ind
standen på kortene. Og det gjorde jeg så et par gange, og så blev det bare sådan lidt en meme, lidt en ting. Ja, og så tænkte jeg, så fortsætter jeg med det. Så det gjorde vi jo så fremover, uanset hvad vi åbnede eller lavede. Så var det det. Stærkt. Altså, der er én ting ved... Jeg starter et andet sted. Mikkel, har du nogensinde hørt musikquizzen på P4? Oha. Det var et helt andet sted. Det var et meget... det har jeg sikkert. Prøv at høre, der altså er sådan en ting, som jeg har noget. tænkt over så mange gange, ikke? Kender du Kenneth K., der er vært på musikquizzen? Ja. På P4. Prøv at høre, jeg ved, kan I høre det her? Øj, hold da kæft. Det kunne jeg i hvert fald. Det kunne jeg høre. Gitte, med det svar rigtigt, så er du kvalificeret dig til leje med de 10 spørgsmål om musikken fra 2018. Eller det var mig? 60 sekunder. Der er 10 spørgsmål, du kan få op til 10 rigtige. Yes. Og hvis du er 6 rigtige, så laver vi også en kop til dig, ikke? Men det er minimumskrav. 2018, vi starter. Mikkel, det lyder som dig. Prøv at sige noget igen. Synes du det? Lyder det som min stemme? Ja, der er noget raspiness og der dybde i stemmen, som godt 2018, vi starter. 2018, vi starter. starter. Bandet med alle skuffer over tid. Minds of 99. Hvilken kvinde synger Bradley Cooper duet med på Shallow? Jamen altså, ja, er det tæt på simpelthen? Altså, ved du hvad, hvis det ikke var fordi, at jeg havde lavet alt muligt andet, så kunne det godt være, at jeg skulle have lavet noget radio eller noget eller andet. P4 måske meget godt. Du sagde også, at jeg var den gamle i setupet her, så det kunne godt være. Altså, du har en virkelig behagelig stemme. Så du kunne sagtens være stand inden for Kenneth K. Ja, det er dejligt at høre. Jeg har faktisk... Det er lidt mærkeligt, for det overrasker mig hver gang, fordi det er ikke noget, jeg tænker om. Jeg har fået at vide før, at der er et eller andet godt i min stemme, og i hvert fald når jeg taler ind i mikrofoner. Det har vi også haft det meget sjovt med på nogle livestreams før, hvor jeg så har siddet og lavet lidt sjov med ASMR-streamer og så videre, ikke? Sagt nogle ting og sådan noget. Men det er sådan efter 9-10, når børnene er gået i seng og alting, ikke? Så har vi lavet lidt sjov der. Hvad er nu det? En anden en-til-ener. Er det en anden det er jo så meget dig. Det er jo dig. Er det ikke mig? Jo, det er dig. Jo. Du ligner så det meget der. Donkortet. Det er jo dig. Det er jo dit ansigt. Jamen, jeg har jo ikke sort skæg, men det kunne jeg måske få. Prøv lige at prøve at pose. Og jeg står selvfølgelig og poser med den allerede. Nå, det er klart, jeg synes, det ligner mig, så når det var. Kæft, det ligner da dig. Guys, lad os snakke noget rip and ship, fordi altså, konceptet rip and ship, det startede jo egentlig i USA i 2020'erne, primært drevet af hele den her COVID-lockdown-del. Og der var også en enorm Pokémon-hype dengang, hvor folk så sad derhjemme og havde fået en helvedes masse stimulus-checks og whatever. Der var nostalgi, og pludselig så var der også et marked for at se andre åbne live. I Danmark, der tog det selvfølgelig lidt længere tid at komme til, og nu nævnte jeg selvfølgelig Valør og Mikkel, som de 2 ribbon shippers Danmark havde. Det er klart, der var flere, der åbnede på cam, men I 2 var ligesom dem, der consistent åbnede og havde sådan faste ugedatoer. Altså, Mikkel, nu har du egentlig forklaret, hvad der fik dig til at sådan sige, okay, jamen lad mig åbne jeres pakker live. En af de ting, jeg faktisk godt gad at vide, og nu har vi hørt alle jeres starthistorier, det er sådan hele maskinrummet bag. Jeg forestiller mig altid, at der er et væld af kuverter og åbne konti eller kuverter, eller hvad skal man sige, af folks pulls. Primært ser folk ligesom kun den sjove del og reaktionerne og råbene og så videre, når man åbner noget fedt. Hvad foregår der ligesom bagved, når en stream er slut? Eller hvordan er jeres sorteringssystemer? Det gad jeg virkelig godt vide. Skulle jeg starte? Ja, du starter med den der, og så får I alle 3 vil jeg faktisk virkelig godt høre om, hvordan jeres setup for det her rip and ship maskinrum bag kameraet er. Ja, altså jeg plejer at have alt det, der skal åbnes og sælges og vises frem og så videre. Jeg plejer at have stående ude for kameraets synsvinkel. Jeg plejer at have et kamera her sådan foran mig ned på korten. Det har jeg så skippet i dag. Der er jo ingen grund til på den her. Men så har jeg tingene stående bagved, og så har jeg nogle kasser stående ved siden af mig, og nogle forskellige post-its og klistermærker og poser på den anden side, og skriveredskaber og ting og sager. Så hver gang, at der
afsluttet noget med en af seerne, som har fået åbnet noget, jamen så sidder jeg og skynder mig at få noteret det rigtigt og lagt det over forsigtigt, så jeg har styr på det til senere. Og det er og så, altså efter en stream, der er det nok ligesom alle andre Ribbon Shippers, så har du et gulv belagt med tomme pakker. Julie sidder og nikker sådan, Ja. Og det er altid, når man sådan har kørt en lang stream og lukker af derefter, så går jeg sådan og rydder op og putter i og får det hele til at se nogenlunde pænt. For det ligner lidt en Warzone, når man er færdig. Det gør det. Det gør det helt sikkert. Julie, hvordan er dit setup? Du sidder og nikker meget genkendende til det her. Ja, men altså oprydning er jo det værste, også fordi personligt kan jeg godt, man bliver sådan lidt drænet, når man har været på, og man vil gerne underholde og være, som sådan introvert nørd, ikke? Så bliver man sådan, så er man også ligesom færdig og helt drænet, og så kigger man ned på det der og tænker, fuck nej, det mener du ikke. Men det er jo fedt nok. Altså, det er jo altid bevis på, at der er foregået noget fedt. Og jeg har lidt samme system. Jeg sørger altid for at have en kæmpe stak energikort, og så fyrer jeg folks brugernavn, ordrenummer og hvad de har købt på. Og så fuldstændig som Mikkel siger, lige sådan en teambag eller sådan noget, som tingene rører ned i samlet, sådan, så man i hvert fald kan backtracke, hvem har hvilke ordrenumre, og så kan man få det shippet ud i løbet af den næste 1-2 dage. Stærkt. Og folk kan ikke ligge til bunker for bygget op over flere måneder, eller hvordan? Ikke hos mig, men det er også fordi, det er trods alt kun cirka en gang om måneden, jeg er på, så der vil gå sådan relativt lang tid imellem. Så jeg plejer at fyre det afsted lige efter. Hos mig har folk beholdninger. De har beholdninger længe. Ja. Altså meget længe. Men det kan også være, altså det kan jeg huske fra jeg kørte rigtig mange Facebook-auktioner der i 23 og sådan noget, ikke? Der var eddermame med nogen, man altid skulle punke for, sådan, hey, skal du ikke snart have din kort, eller hey, det er faktisk også tid til en betaling, eller alt muligt. Anders, hvordan foregår det over i klubben? Hvordan samler du til bunke? Jeg tror, jeg er klog af skade, og af den enorme vækst, der har været, hvor hurtigt det er gået. Altså, det er gået sindssygt. Jeg har gået med i gang i lige knap et halvt år. Og i starten synes folk, det var vildt sjovt, hvis det var en bulkpakke, altså en, hvor de måske har helt mastersæt og mangler lige de få hits. Og så skulle jeg smide kortene i luften og sådan noget. Det synes jeg også var sjovt. Woo, ikke? Fordi det er bare, dem skal vi ikke bruge, og det var fint nok. Og så netop det der med bagefter stå og kigge sit gulv og bare være sådan, der er ikke noget gulv tilbage. Så nu er jeg blevet sådan, du ved, jeg har faste stationer til alting, sådan så jeg kan operere hurtigst muligt. Så jeg er ofte sådan en one-man army. Jeg sidder her og på min lille rejestol, og så herover der har jeg til en pose klar til pakkerne. Så har jeg pap sorteret herover. Jeg har plastik herover i en anden kasse. Jeg har en kasse til større æsker, altså når vi åbner I don't know, nogle ældre æsker og sådan noget, altså det her store pap og sådan noget. Og det er fordi, man skal også være god med miljøet og sådan noget, så vi går meget op i at få sorteret det rigtigt. Og det tager altså noget tid, hvis ikke man har nogle stationer til det. Men det kloge og skade, det er virkelig fra at stå i starten. Men hvis du sådan ærlig, hvordan er tidsfordelingen så? Altså sådan i forhold til, at du har en streamkørende, og hvor meget tid bruger du så på at putte i og rydde op og så videre bagefter? For jeg tænker, og det er også bare det, at der er virkelig meget sådan behind the scenes arbejde. Jeg tror, det er mere det her med at få sendt pakker pakket ned ordentligt, sørge for, at det bliver sendt pænt afsted, og så få sendt pakker og sådan ting. Det er ikke så meget rengøring længere. Som sagt, er klog og skade af at få gjort nogle gode ting, sådan, så det kører. Men vi åbner også mellem 300 og 500 pakker per stream. Så der er ret meget, så det bliver nødt til at være et eller andet form for system for, ellers så vil jeg sidde i det her op til. Så det, ja. Hvor lang er dine streams? 2,5-3 timer nu. De var 5-6 timer i starten. Shit. Men det kan jeg ikke holde til en gammel mand. Ja, jeg kan slet ikke holde til det mere. Altså, og jeg har også gået ned på 2 gange om ugen. Før var det 3 gange om ugen, og så 5-6 timer ad gangen. Ikke? Og nu, det er ikke holdbart. Jeg er også familiefar først, og så det er fundet et dejligt leje nu, synes jeg. Ja, okay, fint nok. Men hvad så, altså i forhold til den økonomiske del af det, jeg tror, jeg ved ikke engang, jeg skulle til at sige, at de fleste har sikkert et indtryk af, at Ribbon Shippers tjener styrtende, men altså, hvad er realiteten i forhold til økonomien bag? Du siger nej. Mikkel, han sidder også og nikker. Mikkel, kan du putte nogle ord på det? Jeg tror, i hvert fald de 2 første år, hvor jeg hyggede mig med det, der var jeg glad, fordi det hele gik nogenlunde i 0. Og det var fedt, fordi at som de andre også har snakket lidt om, altså det handlede mere om mere noget andet omkring det her
spirende community, der lige pludselig blev skabt omkring en, og det var ikke, fordi man nødvendigvis gjorde noget, det var bare, folk fandt hinanden, og det er sjovt at sidde og være sammen med andre særligt, og så tror jeg bare, det er et kæmpe privilegie for os, som sidder og streamer, at vi kan få lov til at være personen, der åbner, personen, der styrer tingene, når der er en masse mennesker, der har lyst til at bidrage til det, men altså at købe tingene ind og sælge dem igen, der var jeg var glad, hvis det gik i 0. Lad mig sige det sådan. Okay. Og det efterfølgende sker der så det, at nogle af de ting, som vi har en naturlig prisudvikling hen over tid, kunne jeg så begynde at gemme noget af, og så senere hen kunne jeg så begynde at sælge det, så på den måde havde det jo så et overskud der. Men det har ikke været noget, det er i hvert fald ikke for mig, har det ikke været noget, det kan være, jeg har gjort det helt forkert, men for mig har det ikke været noget, jeg har tjent styrende på overhovedet. Julie, elefanten i rummet, dollars. Kan man leve af ribbon chips? Det kan man i hvert fald ikke, hvis man er mig, så gør jeg det i hvert fald forkert. Som sagt, så streamer jeg også meget, meget sparsomt, som helt klart, der er en volumenting der. Man skal op og være på Anders' niveau, for at der i hvert fald er en eller anden form for turnaround, og for at kan man sige, communityet også er der til det. Jeg har været heldig, at mange af de streams, jeg laver, er sponsoreret, så på den måde er der lidt flere dollars i sigte, kan man sige. Hvem sponsorerer sådan nogle streams? Jamen, jeg har været heldig at have Tradera med nogle gange, som prøver at, kan man sige, få fingre af det danske marked. Ja. Og har haft dem i ryggen, kan man sige, ikke? Så det hjælper. Især når man ikke har distribution, fordi selvfølgelig, hvis du kunne gå ned og rive en boosterbox fra lageret, som du havde købt til en 500-600 mand, så kunne det da være lækkert, ikke? At sidde og åbne den til 1.800 kroner for 36 pakker, ikke? Men det er desværre ikke tilfældet for mig i hvert fald. Hvad med andre? Kører I også på donationer? Eller ikke donationer, men på hvad kan du sige, på sponsorater, sorry. Wording. Nej. Altså, jeg har aftaler med Let's Create Cards og skud til dem, fordi det er nogle dejlige mennesker, som jeg også tænker, jeg alle sammen kender. Hvor det er noget, hvor folk grader gennem min stream, og så har vi en gratis grading om måneden og sådan nogle ting. Men ikke på produkter, der er scarcity er så sindssyg. Når du snakker om før, hvad sker der bagved? Det tror jeg nok, det jeg bruger mest. Hvis ikke fysisk krutter tid på, så også mentalt. Hvad gør jeg lige? Hvordan kan jeg skaffe de her ting her? Fordi man løber tør hele tiden og har det rigtige, og skal jeg kun sidde og åbne Journey Together, om skal jeg sige det, eller et eller andet, ikke? Så, fordi det er det, man kan få. Det er så fucked. Du kan ikke få produkt nogen steder. Du kan ikke få det, og det er jo faktisk også måske noget af det, som... hvis jeg må dreje samtalen lidt over på et andet spændende emne, som jeg bliver kaldt non-stop, det er scalper. Jeg bliver kaldt scalper hele tiden. Okay. Og det er fordi, at det er blevet sådan en ting, at man åbenbart kalder folk, især hvis man har nogle online personas og profiler. Men hvor det er sådan, jeg føler ikke, jeg skal. Jeg føler netop, at jeg prøver at finde nogle fede produkter til nogle priser, der er forholdsvis rimelige, til dem, jeg så deler det med. Altså klubben, altså det er min nære, og nogen ikke så nære, og nogen er her bare for at være med, og nogen vil bare flække nogle pakker, altså. Men det er fordi, man kan simpelthen ikke gå ned i en butik og købe noget næsten. Nej. Så det der med at kunne være det bindeled mellem det synes jeg er mega fedt. Det ser jeg ikke som scalper. Dem, som der er rigtig mange af, hvor min definition af en scalper, det er dem her, som de er pisselig glade med hobbyen og glimmerpap og alt muligt andet. Det er bare, jeg ved det her, det er der penge i, jeg fik det før de andre, jeg ved, at markedet er fuldstændig horribelt i øjeblikket for det, jeg kan lave en quick buck her. Altså ingen interesse i hverken selv åbne det, samle, faktisk ikke engang være ligeglad med, hvad der er i sættet, ved ikke engang, hvad der måske er i sættet, ren og skær flip. Det ser jeg som scalper. Jeg er faktisk helt med dig her, Anders. Jeg synes, der er gået inflation i at smide ordet scalper omkring sig. Ja, det synes jeg. På mange punkter. Og med det så sagt, på en eller anden måde med god grund, for der er fucking mange scalpers, men der er jo ikke rigtig noget galt i at købe produkt for at åbne det. Isoleret set. Der er noget galt i, hvis du har en lang kø til, lad os sige, sådan noget som BR, som sælger produkter til, lad os sige, under man allerede ved, hvad det går for på det sekundære marked. Du står i kø der er en masse børn og så videre, der er en times lang kø. Du går ind, du køber alt produkt, du kan have. Du går hjem, du sælger lortet videre på Facebook til dobbeltpris. Uden at betale moms, uden at betale skat, uden at registrere dig selv som virksomhed. Det er et problem. Og det er et kæmpe problem, og det er fucking uetisk. Du må godt købe meget produkt. Du må købe så meget produkt, du vil, basically i min optik.
at åbne det og have det og whatever. Fint, you do you. Men jeg er helt med, de der hurtige flips på et nyt produkt, der bliver released, er sådan lidt... Ja, hvordan fanden tror I, man skal komme det til livs? Og der er også lidt en gråzone, når man som ribbon shipper lidt er afhængig af at skulle have produkt på den måde der. Mm-hmm. Jeg tænker i hvert fald, at distributionen, som er i ental i vores region og i det meste af Europa, har noget ansvar. Altså, og det kan godt være, det er farligt at slå hånden, der forhåbentlig gider fodre en på et eller andet tidspunkt i fremtiden. Men jeg synes, der ligger noget ansvar. Og jeg er enig, man kan jo fandme se, når nogen holder ude foran Føtex og snapper et billede og lægger op på auktion, ikke? Så der er jo helt klart også en forskel. Og jeg synes også, det er en vildt svær diskussion, fordi på min egen webshop, jamen hvis jeg har noget Blooming Waters, jeg engang har købt i BR, så ligger de der også til markedspris derinde. Selvfølgelig gør de det. Men omvendt, hvis jeg havde fået kastet dem i nakken af distribution, så ville jeg da også håbe, at jeg bare havde udsolgt, kan man sige, 1.000 kroner stykket på release i stedet, og at det var den vej, man kunne gå, ikke? Mm-hmm. Men det er svært, og det er, som du siger, der er også noget moms og noget skat, og nogle ting, der er inde over, når det kører på den måde. Men samme oplevelse herfra, som Anders, det er hyppigt brugt tillægsord. Altså, jeg gad faktisk virkelig godt have Asmodee ombord til en snak, og også bare sådan til hele den her afmystificering omkring Asmodee en eller anden dag. Så hvis man sidder derude og Asmodee og hører med, det er ikke for, at det er en eller anden, trap til, at så skal I fucking slagte. Tværtimod, det er super interessant at høre hele processen bag den her, som Julie faktisk meget fint siger, hånd og fodrer hele det danske sealed Pokémon-marked i den forstand. Okay, men altså, hvis man så reelt set regner ens timeløn ud, altså baseret på det hele, når man er ribbon shipper, altså... Jeg skulle til at spørge jer, skal man så grine eller græde? Jeg vil sige, jeg tror bare, der er nogen, der gør det bedre. Altså, der er nogen, der gør det bedre end andre, også på det punkt. Jeg vil sige, sådan en som Anders for eksempel, det er hans force, altså, særligt må være, at du streamer konsekvent flere gange om ugen. Og på den måde, altså den der kontinuitet, gør, at man kan afsætte nogle større volumer, og på den måde kan man måske så tjene lidt af. Eller hvis man har nogle sponsorataftaler, som Julie har, der kan du også få noget ind. Og jeg personligt har bare aldrig nogensinde fået taget de nødvendige skridt, fordi det blev ikke naturligt for mig på det tidspunkt at gøre. Så nej, jeg har ikke kunnet leve af at sidde og streame på den måde. Jeg tror, der skal meget mere til, end hvad jeg har gjort. Altså, jeg har nok været ret doven i min tilgangsmåde der, ikke? Altså, fordi at jeg har jo køber produkterne ind hos de danske forhandlere, som jeg godt kan lide. Og så lærer man jo en masse mennesker at kende, der er flere forhandlere, og synes, de gør det skide godt. Jeg vil så også sige en lille sidenote. Jeg synes så også, at nu er der nok, og det har der været længe, der er nok forhandlere i Danmark. Der behøver ikke poppe flere op med de samme produkter og trække det begrænsede ud af Asmodee, som Julie også er inde på. Så priserne bliver højere og højere, fordi vi har kun 5, ja. Men det er også fordi, der er poppet 40 nye forhandlere op, ikke? At I får 5 Der åbner en ny dansk TCG-shop hver uge. No joke, den har holdt stik hele 2026. Jeg har sådan min egen lille... Altså sådan, det tæller også webshops og så videre, ikke? Ja. Det er egentlig vildt nok, men det er jo... Det er jo samme koncept, når man alle åbner med os, og alle er afhængige, som sagt, af den samme kilde. I den forstand, ikke? Men altså, når man køber produkterne hjem hos danske forhandlere til deres priser, så sælger du dem for nogenlunde samme pris. Og så kan man sige, mit overskud har været afhængig af, at folk så har bevidst eller ubevidst i hvert fald gjort nogle ting dyrere, end de måske skulle have været, hvis man havde været nede og købe i forretning. Ikke? Men jeg tror også bare generelt, at dem, der sidder og ser med, de fleste generelt, dem, der sidder og ser med på sådan nogle streams her, de er godt bevidste om, at det faktisk også er en underholdningsplatform, det her. Altså, så i stedet for at gå i biografen, så sidder der en hel familie og ser det på storskærm derhjemme med popcorn 100%. Og griner af hinanden, og griner af de andre, og griner forhåbentlig af mig, og os, der streamer, ikke? Og så betaler de lidt ekstra for det. For jeg skulle til at spørge efterfølgende, Mikkel, altså, hvorfor betaler folk for det her, når man reelt set jo bare kan åbne sin pakke selv? Hvorfor skal man give et premium for, at nogen åbner ens pakke? Altså, jeg tror af samme grund som, at vi rigtig mange heldigvis betaler ekstra hos nogle særlige forhandlere, danske forhandlere, som vi har, fordi de føler, at de her forhandlere her, de gør det rigtig godt, eller giver en hel masse til det her community. Og jeg tror særligt os, som er samlere,
først og fremmest, og som er vokset op med det her Pokémon-univers. Nu er det så lige Pokémon, men særligt med det. Det lyder måske lidt fladt det her, men der går altså også lidt hjerte i, sådan, hvor køber man sine ting, eller altså, så har jeg det fint nok med at give 50 kroner ekstra hos, nu nævner jeg bare lige Matraus for eksempel, ikke? Altså, som gør rigtig meget for community, eller give lidt ekstra, når det er inde hos Pokémons.dk, som laver Pokécon og events og ting og sager. Jeg tror bare, folk gerne vil, hvis de samler også, altså for hvad hedder det? Ikke for hyggens skyld, eller ligesom har et samlergen i sig, ikke? Modsat set, så kan man sige, at man dem, der bare, nu snakker vi lidt om skalper før og sådan noget, kører du det bare ind for at tage det ud og flippe det bagefter, jamen så finder du det billigste sted, eller du kører ind på en McDonald's og ripper dem for alle deres Pokémon-produkter og går ud og sælger ud på parkeringspladsen bagefter. Ikke? Det har jo ikke en skid med hobbyen at gøre. Ikke en skid. Så når det har noget med hobbyen at gøre, så tror jeg faktisk generelt, at os samlere i Danmark, vi vil gerne betale lidt ekstra. Okay. Altså, Julie, ja, undskyld, Anders. Okay. Jeg tror også, det hænger sammen med, som jeg sagde før, scarcity. Du kan ikke bare gå ned i en butik og finde noget. Altså, det er reelt. Det der også er, at du kan ikke finde produkter andre steder end en gang imellem måske hos en af os, eller et eller andet, eller en tredje, eller fjerde. Og så tror jeg også, det er tilbage til det, som fik mig i gang. Finde nogle ligesindede. Altså, der er rigtig mange mennesker i det her. Det er verdens største franchise. Der er rigtig mange mennesker, og jeg vil våge påstå, at vi desværre ser mindre og mindre dem, der spiller TCG. Flere og flere, der stadigvæk samler og kommer ind i det og får enten et eller andet nostalgi for barndommen, og for nogen måske et traume, de heler sig med, og alt muligt andet, hvad det nu kan, det her dejlige Pokémon, og det her med at sidde og nyde og meditativt samle noget og gøre noget færdigt, og sætte det sidste kort ind i mappen, ikke? Altså, bang! De her ting, det kan noget, men have nogen at dele det med. Det tror jeg er rigtig godt. Og så skal vi heller ikke, jeg synes også, man måske skal prøve at berøre det her med den moderne tidsalder, vi er i her, med det her med, at man kan være en personas online. Altså, jeg kan komme med det, jeg vil. Mit nickname kan fortælle mig noget om mig, men min adfærd herinde er det, der afspejler, hvordan de her mennesker vil interagere og opfatte mig. Hvor vi ellers er til Nordic Card Show og sådan ting, der møder du jo mennesker, du skal tage stilling til alle mulige ting, og der er larm og støj og alt muligt. Her, det er convenient. Jeg kan gøre det i sofaen, i sengen, på vej på jeg sidder faktisk måske på tønden der. Jeg er lige på ud af badet, og jeg ved det. Mens du streamer? Ja, 100%. Kæft, betaler man ekstra for det? Nej, men er der rabat? Nå, undskyld. Ja, præcis. Ja. Forstå mig ret, så der er ret meget, hvor det er convenience, det er nemt og bekvemt. Og det kan noget, og det tror jeg godt også er med til, at folk er sådan lidt, det kan godt være, at jeg køber en pakke for 70 kroner nede i Fætter BR, den koster 89 hos Anders, eller 79 hos Anders. Det er sgu egentlig okay med. Og så du betaler for at være en del af et fællesskab også. Du betaler for en del af en live-oplevelse, og hele den oplevelse. Jeg ser det jo ultimativt også som en underholdningsindustri, hvor du ved, du kan også godt gå ned på den lokale bar og høre en eller anden marker fortælle jokes, eller du kan tage til et stand-up show, hvor der er nogen, der står og underholder, der fortæller jokes, og har forberedt et eller andet, ikke? Yes. Så det er klart, selvfølgelig skal man have noget betaling for den underholdning. Det synes jeg også. Jeg synes ikke, man skal. Jeg synes, det, der er rigtig fedt ved det, i hvert fald noget, der motiverer mig rigtig meget, det er den her, netop at vi i Danmark ikke har en kultur for at subscribe, altså give subs. Det har vi slet ikke kultur for i Danmark. Speaking of, kan man ikke lige... Kan man se views på de videoer her? Guys, der er 770 subscribers, og videoerne kører omkring 2.000 views. Der er et eller andet. Vi er ikke please. Vi skal. Men for at sige, det har vi ikke kultur for, men så når det er, at det sker, så for mig er det sådan, hold da kæft, mand. Jeg havde en vanvittig stream i december, hvor jeg fik 200 subs på en aften, hvor jeg begyndte at tude. Altså, hvor jeg simpelthen voksen mand, jeg begyndte at tude, fordi det var så overvældende, for jeg sad bare der, boomer, vidste ikke, hvad jeg har gang i, det er bare hobby, jeg gør det bare for sjov jo. Ja. Og så føles det bare så overvældende, altså at skulle ud til klubben. For her kommer, jeg boomer lige over din boomer-gang, for jeg er jo ikke rigtig på Twitch, og det er der ikke så mange i det danske Pokémon-miljø, der er, så kunne I ikke, fordi I to nye streamers, I streamer jo gennem Twitch. Hvad er det, Twitch kan som platform? Det har jo længe været mastodonten inden for live, altså, og ligesom har siddet på toppen af den kage. Jeg tror på, at YouTube overtager, og det er nok lidt i tråd med den snak, vi havde om, altså det er bare generation AI, ikke? Og der er rigtig mange, der også er ensomme, så det her med at vide, at hvis jeg
betaler for den her Pokémon-pakke, jeg også kunne køre ned og købe i BR alene og åbne alene, så kan jeg lige betale en 10 ekstra, så åbner Andersen, han siger mit navn, han siger, se, du fik den her, nej, når du leder efter den her, fedt nok, lad os se, om vi får den, ikke? Der er sindssygt meget interaktion, som vi mangler i vores day-to-day life, og vi er trætte af at se de her Mr. Beast-agtige produktioner, når vi ser altså både tv og video og sådan noget, så live-oplevelsen er blevet kæmpestor. Altså det er det, der sælger allerbedst, det er det, der trækker folk allerlængst ind i community i øjeblikket. Og der tror jeg, at Twitch rigtig længe har været på forkant af den oplevelse. Altså sådan noget, jeg har jo altid tænkt, hvordan er der nogen, der tuner ind i flere timer til et eller andet just chatting? Så sidder der en eller anden bro og snakker. Okay. Jeg har og tænkt det virker. Samme. Ja. Det er jo crazy. Jeg ser jo også, altså sådan som nu er der jo Gamebox lige om lidt, og så kan jeg se mange af de navne, der headliner, er jo også folk, der, og nu siger jeg i går så en bare, fordi det er en kunst at kunne sidde og holde en stream kørende i så lang tid, det ved jeg, men som bare sidder og streamer. Og det synes jeg på en eller anden måde er fantastisk, at man kan lave et fysisk live-event med folk, der sidder og Twitch-streamer som hovedstjerner. Altså, det er jo morgendagens rockstjerner på en eller anden måde, ikke? Det er imponerende. Hvorfor tror du, YouTube overtager, Julie? Jeg tænker både der... Eller? Ja, altså, jeg tror, de er sultne, fordi de har... Altså, jeg ved ikke, det tænker jeg har måske også set, men YouTube har overgået at være den app, folk bruger mest på deres tv. De har overgået Netflix, for eksempel. Så YouTube er det, folk ser på deres fjernsyn allermest, hvilket jo viser, at... Jamen, det er det. Same. Altså, Flow TV og streamingtjenester ikke men må bøje sig for YouTube som platform. Og de har jo købt ind på deres live-univers og altså investerer sindssygt mange penge i at pushe det. Hvis du går live på YouTube, så pusher de din live helt sindssygt meget på deres front page. Og altså, der er rigtig mange funktionaliteter der. Ja. Så hvis du skal have nys op, så er det på live. Det kunne da være, at vi skulle sende live i stedet for. Præcis. Nå, for og helvede. det gør rigtig, rigtig meget, hvor jeg føler, at Twitch har været lidt sådan, altså ikke nødvendigvis i afvikling, men du ved, det stagnerer på en eller anden måde. Der har været mange ting, folk har været utilfredse med. Og jeg tænker, det ved Anders nok væsentligt bedre end jeg også, altså funktionalitetsmæssigt. Men jeg synes nogle gange, det er sværere, kan man sige, på navigeringssiden at sidde på Twitch end der på YouTube. Jeg er meget enig. Altså for mig, jeg tror igen, det handler om, det skal være nemt, convenient, og der er det, som Julie også siger, Twitch har været around med det her live setup i lang tid, så folk er vant til, hvordan det fungerer. Og så tror jeg, at det er et godt set af YouTube også at komme ind på den. Måske faktisk lidt sent, synes jeg, men alligevel, nu kommer de så ind med nogle ordentlige muskler og prøver at gøre det lidt mere attraktivt, lidt mere nyt måske. Men der er rigtig mange, der er vant til at bruge Twitch, fordi det er blevet så intuitivt og nemt, og har altid været det. Det var bare simpelt. Men kommer YouTube så til at ændre deres, sådan hele deres interface og layout? Fordi jeg synes, altså jeg synes YouTubes layout, det er virkelig bøvlet, og algoritmen kunne også godt være mere skarp og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske på den front så? Jeg ved ikke, hvad de har sådan i pipeline, andet end at de pusher altid nye features, men det er jo det samme for alle platforme, ikke? Hvis der er noget nyt, og du bruger det, så bliver dit indhold skubbet. Og det er lidt det samme med live her. Selvfølgelig, som Anders siger, det har været her i noget tid, men det er først nu, de sådan sætter ind, ikke? Og prøver at overtage. De signer også mange af de Twitch-partnere, der har været store igennem tiden, signer de på YouTube Live-kontrakter, eksklusivitetsaftaler og sådan noget, netop for at pushe det, men jeg ved faktisk ikke præcis, hvilken vej udviklingen går, fordi de har jo også... Så der er transfer nu fra Switch til YouTube? Der er simpelthen transfervindue åben mellem... men jeg ved i hvert fald, de trækker netop for at få den slags publikum over, sikkert også for at udvikle platformen. Det kræver jo trods alt, at folk bruger funktionaliteterne for at udvikle dem, ikke? Så det Mikkel, som the OG i det her game, så altså, hvornår var det egentlig, du startede med live? Jeg kan godt mærke, at jeg føler mig ældre og ældre, jo længere den her podcast undskyld, live. Hvad var spørgsmålet? Hvornår startede jeg? Men spørgsmålet var sådan set bare noget i retning af, altså som the OG i det her game. Hvordan, og i øvrigt, hvornår startede du egentlig? Det kan jeg jo ikke engang huske, så gammel. Nej, altså, hvad er det? Mikkel opfandt YouTube. Hvad er det, omkring 6 år siden? Okay, ja. Så altså sådan for 6 år siden, omkring 2020, ja. Hvad er så de største sådan forandringer, du har set i hele det her game fra... Du startede på Facebook Live, vel?
Jeg startede på Facebook Live, og det fortsatte jeg faktisk med langt hen ad vejen, men det var jo også fordi, at jeg i hvert fald på daværende tidspunkt, så kom der så nogle senere, kom og gik, så jeg nogle stykker, og lave det her live-auktion-koncept, som jeg startede ind på Facebook med at lave. Mm-hmm. Og jeg blev på Facebook live i forbindelse med det, simpelthen på grund af logistikken omkring, at når man sidder og auktionerer noget, og først kan få kontakt til din kunde efterfølgende og betaling og så videre, alle de der ting der, så var det rigtig fint at have folks rigtige navn og en måde at kontakte dem på. Og der havde YouTube ikke de samme muligheder, som Facebook havde. Så det var rent praktisk. Havde det været nemmere på YouTube dengang, så havde jeg nok også bare kørt det på YouTube, for det er det, jeg altid har brugt. Røg jeg aldrig over på Twitch, selvom jeg hørte rigtig mange anbefalinger, var der mange, der sagde, at jeg skulle gøre det, og jeg kom aldrig rigtig derover. Og så kan man sige, nu har jeg holdt den her pause her, så jeg tænker, nu bliver jeg bare på YouTube og Facebook. Hvis det alligevel er den udvikling, som Julie også sidder og snakker om, så er det super fint. Ja. Ja. Okay, men hvis vi så kigger den en gang, venner, og kigger lidt mod udlandet, så i USA, der rip and ship streaming generelt er jo blevet en milliardindustri. Whatnot alene, fik jeg lige med lille research her, læst op på, er vurderet til alene $11 milliarder for den her. Det er vel nok den største rip and ship eller streamingstjeneste, men det er jo også bare live-auktioner på sko og på collectibles og alle afarter på den måde, ikke? Og de har jo et ret fedt feature indbygget, sådan så det er bare en live-auktion, der kører, hvor man kan overbyde hinanden, og så er der en timer, der tæller ned, det er klart. Altså, psykisk, der fungerer det jo skide godt, at det er, du skal skynde dig, køb, ikke? FOMO on fleek. Ja, og der er masser af kanaler, og der bliver brugt aggressive salgsteknikker, og bounties på, hvis du vinder det her kort, så er det ene, og så er det andet. Altså, i forhold til det danske marked, for det danske marked virker ret sådan pussenusset. Er vi stadigvæk, Julia, i sådan en pussenusse-æra, eller er der begyndt at komme sådan lidt albuestød i forhold til sådan rip and shippers og prøve at sådan at komme op af, eller hvordan? Jeg tror lidt, som Mikkel også alluder til før, der er kommet mange om budet generelt på Pokémon. Og jeg tror hele guldjæger, investorbølgen, firma, nyopstartsbølgen, den hænger folk gevaldigt ud af halsen. Altså det er virkelig svært, selvom man måske er etableret, ikke? Sådan. Selvom man er småetableret, så er folk virkelig sådan, ham der leger, man er sindssygt, man. Nu står han der og flasher sin PSA 10 igen, ikke? Nej, men jeg tror helt sikkert, at det kan være... Jeg har en, skal lige godt finde den der. Jeg har en Michael Falk fra... Ej, puha. Det var da nogle forfærdelige farver, der på det kort. Morten Falk, ja. Nej, men jeg tror helt sikkert, at der er noget i, at folk er sådan lidt trætte af bølgen, så konceptet giver jo god mening, fordi det combatter jo lidt det her sealed, scalping, bla bla bla, men folk får nok hurtigt den der sådan, så sidder ham Anders bare der og simpelthen tjener styrtende med penge og ned i BR og hente first partner packs og hjem og sælge dem til 400 på stream. Så det er ligesom om, at det er ikke konceptet så meget, der bliver sådan lidt møf. Det er mere perceptionen af rip and shipperen måske. Altså, så bliver det hurtigt set som noget gambling og som en måde at tjene nogle hurtige penge, som klinger rigtig dårligt i forhold til vores sådan jantelovskes tilgang til de her ting i forvejen. Mm-hmm. Men Twitch er jo globalt, altså i den forstand streamer I kun til danskere, eller prøver I også på en eller anden måde at ramme et internationalt publikum? Ja, der så Twitch-streamer. Ja, altså jeg streamer i hvert fald på engelsk, netop for at gøre det. Jeg holder over også, kan man sige, alt min branding på engelsk, og det er jo i håbet om, kan man sige, at favne Europa i hvert fald. Det er jo lidt svært med post og ting og sager, og række meget længere end det i hvert fald, hvis det skal være nemt og billigt. Så det er helt klart målet. Man kan sige, det har været svært, når jeg har været sponsoreret, fordi der har man jo et ønske om at targete det danske marked. Så der kan man sige, der gør jeg mit for at brande det til det, som du også nævner, at vi gerne vil i Danmark, hvor at min egen intention brandmæssigt er helt klart at skyde lidt mere med spredehagl. Really? Altså, for jeg troede Tradera, de prøver at få et ret internationalt publikum, og ikke bare fra Sverige, og
Norden på den måde, men sådan hele Europa jo også. Det var også min tankegang, og det tog også noget massage hos dem at sige, at jeg kommer til at streame på engelsk, fordi jeg har et internationalt brand. Der er ikke nogen i Danmark, der ved, hvem jeg er, altså nødvendigvis, så det skal, kan man sige, ende ud i. Men de vil meget gerne høre, hvor mange procent af visningerne var så danske og sådan noget alligevel. Så det betyder åbenbart meget for dem at bryde, kan man sige, isen i Danmark alligevel. Okay. Altså i USA, der ser vi også ret mange sådan nogle bounties og product wars, sådan nogle rip until hit challenges og sådan noget. Er den kultur også begyndt at snige sig ind i Danmark, Mikkel og Anders? Nej, jeg har ikke umiddelbart det her med bounties og rip. Jeg har set det der, hvor du køber pakker, indtil du får noget, og alt sådan noget. Det bliver lidt for, i mine øjne, for mit, hvis vi snakker branding, eller hvad man, for mig er det også lidt etik-værdi, hvor ser jeg mig selv henne, og hvad kan jeg stå indenfor. For mig bliver det for meget gambling. Ja. Jeg er ikke blåret for, at der er gambling i det, jeg laver. Der er nogen, der helt sikkert får stillet deres tørst eller lyst igennem det her. Det er jeg slet ikke blåret for. Min opfattelse er dog, at langt de fleste, det er samler, og det er at samle sammen med nogen. Så vil jeg sige, der til forsvar, tror jeg på, måske for noget af det her, det er filresten også, det æder mig også at bruge masser af krudt på Educate. Er der sindssygt, hvor jeg får 20, 40, 50 beskeder om dagen, hvor jeg hjælper folk i gang med, hvad skal man være opmærksom på? Og i starten der gav jeg dem bare, du skal bare købe det her, du skal gøre det her. Og nu er jeg blevet sådan, nej, her kan du finde informationen. Gå ud og dygtiggør dig selv. Træn, ligesom alt andet. Her gør du sådan her, og det bruger jeg altså, jeg vil skyde på 30% af min tid, når jeg streamer på at snakke om det her sæt. Hvorfor kommer det? Hvad skal I gøre? Hvorfor skal man gøre det her? Og det er ikke finansielle råd, som sådan en anden pyramidespilsguru nede i Dubai, der sidder her. Gør ligesom mig, så får I en Ferrari. Slet ikke. Det handler bare om sådan, prøv, det her, det sker i markedet. Vi ser 151 og Paldea og de andre går ud i rotationen nu her i januar. Jeg vil købe op nu, hvis det var mig. Men jeg gør det ikke selv, fordi jeg har ikke så mange penge på det. Jeg skal prøve at købe, hellere have 40 forskellige produkter heroppe, i stedet for at have en, og så er det hele. Havde jeg været samler, og kun var min egen samling, så havde jeg gjort det. Men jeg snakker om det. Jeg snakker også om, hvorfor er det her vigtigt? Hvorfor er det her kort fornuftigt at lige holde øje med om upgrade, eller lige at holde 3-4 måneder? Altså det der med at bruge tid på Educate, det synes jeg altså er et kæmpe lod i det her også, hvor man... for jeg tror ikke, der er nogen, der får flere nye mennesker ind i hobbyen, end online tilstedeværelse, om det så er YouTube, Rip and Shippers, influencers, eller jeg har en pack challenge, eller se min grading, det koster mig 1.000 kroner, jeg starter i minus 1.000, se hvordan det går, efter jeg får. Altså alt det her, det er med til at fodre den der, vil du ikke være med, Mulle, i klubben? Altså det er verdens største franchise, skal du ikke have en bid? Så der er meget der fandt også en grænse der, Anders, fordi nogle gange, ærligt, så tækker der eddermame også nogle spørgsmål ind i DM'eren, hvor man sådan her, bro, har du ikke Google? Altså sådan... Stop med at spørge ChatGPT nu. Man kan sgu godt spørge ChatGPT, helt ærligt, fordi jeg ved ikke, hvad du kan godt spørge, du skal skulle være, ikke uden at lyde sådan arrogant. sådan, altså, hvad er forskellen på jungle og fossil Pokémon? Og sådan her. Altså, helt seriøst. Prøv tastatur. Hvad kan jeg få for den her? Nu lyder jeg bare sour. Jeg hjælper rigtig gerne med et spørgsmål, der simpelthen sådan, du ved, har et eller andet, som er et legit spørgsmål, ikke? Right? Altså, hvad vil du gøre i den her situationsspørgsmål og sådan noget? Men nogle af de der ting, hvor man sådan her, helt seriøst, bro, bare Google Pokémon History, eller et eller andet, så kommer der meget op, ikke? Men jeg tror, Anders har... sorry. Nej, kører du bare, Julie. Ja, det var bare lige en kort sidenote. Jeg tænker også, som Anders siger, det er også noget, hvor at hvis jeg ville få det spørgsmål på stream, så ville jeg synes, det var meget hyggeligt at lige at svare på. Gud røv, om den DM var kommet ud af anmodninger, hvis det var, fordi jeg skulle svare på en besked, ikke? Så der kan live altså også noget andet i forhold til at få den gode dialog og snakke, ikke? Men jeg tror, de fleste i det her game vil godt svare på og være meget behjælpelige på rigtig, rigtig mange punkter. Altså, og det er jo også det, der er wholesome med det her community. Undskyld, hvad siger du, Mikkel? Nej, det er fint. Jeg siger bare, det jeg vil sige, at der er jo kæmpe stor forskel på, og det kan lyde helt forkert der, der er kæmpe stor forskel på, hvem det er, der spørger. Der er forskel på, om det er en mor, der spørger omkring de kort, som hendes barn har fået med hjem eller byttet i børnehaven, eller den samme dude, som bliver ved med at gå ind og spørge, hvad er det her kort værd? Ja. Efter han har fået på sine forrige 50 opslag et udmærket svar, der hedder, det kan du gå ind og undersøge, hvis du går ind på Cardmarket, eller du går ind på eBay, eller hvor du nu vælger at gå ind og kigge. Og her er der en udførlig guide, og der er så folk, der har lavet videoer til, hvordan finder du værdien og sådan noget. Ikke? Men jeg tror også, og det var faktisk lidt koblet sammen med det vi talte om før, jeg tror virkelig også, der er
hvis man skal være lidt grov, så synes jeg godt, man kan kategorisere folk i miljøet i 3 grupper. Det kan være, at der er nogen, der er medlem af flere grupperne, men du har i hvert fald samlerne og spillerne i en gruppe, smider jeg dem i samme gruppe. Så har du gamblerne. Ja, jeg skulle sige, der kan du sgu godt blive kastet for løverne for, men ja. Jamen jeg er pisse ligeglad. Du skal bare være fucking ligeglad, det er så fint. Altså, jeg er fuldstændig ligeglad. Nu er jeg bare ærlig. Du har, så har du gamblerne i gruppe 2, og så har du investorerne i gruppe 3. Ikke? Okay, og der er nogen, der er alle steder. Og jeg tror faktisk, der er rigtig mange samlere, der også er lidt i investorgruppen, fordi man vil gerne se sin samling udvikle sig, og det er en del af samlerhobbyen også i hvert fald. Mm-hmm. Men jeg tror, at dem, der bliver ved med at komme ind på Julius stream, og dem, der bliver ved med at komme ind på Anders' stream, og være der gentagne gange, gamblerne, de kommer også derind, men de forsvinder. Mm-hmm. De forsvinder altså, når pengene løber op, og man har siddet, jeg har også haft kunder, hvor jeg siddet gentagne gange og sagt, men du kan ikke få lov til at købe flere pakker, Mr. X, fordi at du har fortalt mig sådan og sådan og sådan, der er nogle issues og sådan noget. Så synes jeg også, at det er vores ansvar som streamer, ikke at fodre den der gambler-tendens, som godt kan være der. Og det tror jeg godt, at vi kan mærke, når vi har startet community, tror jeg altså godt, man kan mærke, hvis man lige tager sig tid til at læse de beskeder og ting, altså den her personlige kontakt, vi jo har med dem, der sidder og kigger med. Og de forsvinder så også igen. Jeg tror, at det er en helt fundamentale samling af mennesker, der sidder og følger på streamen. Det er jo folk, der gerne vil samle og hygge og være en del af et fællesskab der. Ikke? Altså det, som Julie også var inde på, det er sjovere at sidde og åbne pakker med andre, end det er at sidde og åbne pakker alene. Men Mikkel, har du regler for, hvem der må købe på din kanal, og for hvor meget, og så videre, og hvad? Nu, så bliver der sgu allerede rippet her. Nu kan vi ikke holde den længere. Altså bare lige sige, der var et eller andet sjovt. Men altså, hvad nu, hvis man antager, at den seer så er en mindreårig? Ja, det er så et no-go. Altså, så der er jo selvfølgelig nogle regler, men jeg har aldrig været sådan ude officielt med et regelsæt. Jeg skal lige se, om der kommer noget sjovt. Det var godt. Jeg har aldrig været ude med sådan et decideret regelsæt, men der er ikke en mindreårig, der kan få lov til at sidde og købe på mine streams, så skal det være fordi, at moren og faren også er der, og sidder og siger god for det, fordi det er deres penge, de sidder og bruger. Der er heller ikke nogen mindreårige, der kan sende mig en mobile pay-betaling efterfølgende. Det må være forældrene, der skal gøre det, hvis det er, de skal det. Og så har jeg nogle uofficielle regler, som netop er det der med. Hvis jeg synes, der er noget, der føles forkert, så lukker jeg for det. Som hvad? Jamen, jeg tror, du var også lidt inde på det tidligere, Lej, det der med, altså hele processen med også at få betaling for sine varer, som nogen har købt og sådan noget. På mine streams tager jeg jo lidt en stor chance ved at sidde og åbne nogle produkter. Dermed falder værdien på automatik med det samme. Men jeg har ikke modtaget nogen betaling. Jeg vælger at lægge utrolig meget tillid på dem, der sidder og køber derinde. Og det har jeg altid gjort, og det er... Det kan man sige, det brænder man så også på. Men det er eddermame få gange på 6 år, at jeg har brændt mig. Hvilket siger utrolig meget om det danske community. Ja. Det er trods alt imponerende. Det er under 5 gange. Under 5 gange, jeg har brændt mig på de år. Okay, det er faktisk pænt, ja. Fordi folk er bare generelt rigtig, rigtig gode til det. Og så kan man også godt... Der, hvor man så lukker for Pokémon-kassen, eller hvordan man skal sige det, det er, når du for eksempel har en kunde, som har givet udtryk for nogle personlige ting, eller har udskudt betalinger hen over x antal måneder måske, og om der er det ene og det andet og så videre, ikke? Så synes jeg bare, man skal lukke den, og så også ligesom fortælle personen, at du må gerne sidde og kigge med, og du må gerne sidde med og sådan noget. Du får ikke lov til at købe mere. Heller ikke, selvom du betaler foran og så videre, fordi den er svær. Det bliver meget personligt, men jeg synes også, at man skal have lov til at sige fra over for folk, der potentielt gerne vil købe, hvis man synes, der er noget. Men altså Mikkel, det er jo ultimativt din stream. Så det er jo dit setup, dine regler, dig, der bestemmer. Nej, jamen det er jo det. Men jeg vil bare lige sige, men det er ikke hans ansvar. Så at gå ud over det synes jeg, det gør jeg også selv. Ja. Men det kan man ikke forvente fra nogen. Du vil bare lige sige, det synes jeg ikke er... Så det kan man ikke forvente. Det er altid... Jeg er enig, Anders. Altså, jeg vil aldrig tage ansvaret for, at der er nogen, der har brugt for mange penge hos mig.
Men jeg vil tage ansvar for, at vi i hvert fald er opmærksomme på det. Yes. Og det tror jeg, vi alle sammen er. Og det er særligt altså dem, der har ligesom jer, for opbygget et community og har nogle mennesker derinde, man bliver automatisk meget opmærksom. Også fordi man lærer folk at kende. Med det samme. Ja. Jeg har også haft kunder, der var der i flere år, og lige pludselig var det bare gået galt. Altså alt var gået sydpå i deres liv, og så er det bare afsluttet på den måde, hvilket man mærker, når man lærer folk at kende, og det gør man jo over tid. Ikke? Men det er rigtigt, som Anders siger, det er ikke vores ansvar. Det er vel også for sådan noget 3-4 år siden, som også købte en helvedes masse Reverse Hollow EX-kort af mig i den gang. Og højst sandsynligt nogle af dem, Anders og jeg byttede for mange år siden. Men hvor jeg så også af omveje fik at vide, at den her person har virkelig problemer med penge, og sådan, kan ikke styre det, når der så er noget på auktioner og så videre, hvor jeg sådan lidt... Altså, normalt er jeg ikke for det, men lad os lige lade den her handel rulle tilbage, fordi det går ikke, det her. Altså, sådan, jeg tror, du skal faktisk snakke med nogen om det her. Mere end du skal sidde og købe kort for at få dit fix på en eller anden måde, ikke? Igen på en eller anden måde, altså det I alle sammen siger, det er ret wholesome dansk community den anden vej. På en eller anden måde, folk rent faktisk ser efter hinanden, fordi havde det været USA, så havde det været det havde været en drømmekunde. Det er det, du håber på en eller anden måde. Det er en eller anden, der bare tager et fucking kviklån, bare pengene for sig ind på din stream. Men det er ikke så menneskeligt. Nej, jeg synes, det er lidt... Det er lidt, fordi der kommer rigtig mange rip and shippers nu. Der er rigtig mange, der gerne vil have en bid af kagen. Og det er svært at få en vinkel på noget, der er så veletableret, for der er en mæthed og en mætning på markedet af, hvor mange rip and shippers skal der være, hvor mange er der i danske Pokémon-community, som nyder hobbyen på den her måde og sådan nogle ting. Og der synes jeg godt, jeg kan mærke, at der kommer nogen med nogle, som er meget sultne for at få det til at virke. Og fred være med det. Det er jo business-retning, ligesom alt muligt andet er. Så du har mærket det lille albustød i siden, eller hvordan? Nej, fordi folk er mega søde. Okay. Altså, sådan folk, rip and shippers iblandt, der er meget få, jeg kan sige noget dårligt om, vil jeg sige. Ja. Der er folk virkelig ordentlige, støtter hinanden, kommer ind og subscriber, laver raids, som det hedder, til dem, der ikke ved, hvad det er på Twitch. Ja. Det er, folk sidder på min stream, jeg hopper over, sender dem alle sammen over på en anden stream. Så den der støtte, den synes jeg faktisk, der er super god stemning, egentlig. Faktisk overraskende god stemning. Men man kan godt mærke på nogen, at de kommer ind i noget, hvor der er større og større og mere konkurrence. Og hvordan fanden kan jeg komme i gang hurtigst muligt? Hvordan kan jeg få en edge her? Og i det kan jeg jo godt forstå, at man så nogle gange tyr til, ikke hurtige penge, men måske nogen, som man måske, i hvert fald i mit community, måske vil tænke en gang eller to, eller lige ringe til, som jeg også har gjort på gange til nogle af mine, sagt, at du er okay? Hvor det er de ikke. Og så har man en snak om det. Ja. Det er pænt af dig, Anders. Altså, det er det virkelig. Men hvad vil dit råd så være til, hvis der sidder nogen derude, der godt vil være rip and shipper, og starte med det her? Altså, hvor skal man så starte henne? Jeg vil faktisk også, efter Anders, vil jeg faktisk godt høre jer to andre omkring det, fordi det tror jeg er en ting, der kunne være super, super fint at få, altså som råd fra jer til folk, der højst sandsynligt godt vil starte og høre jeres erfaringer med det. Absolut. Jeg tror, det er vigtigt, at man finder sin egen vinkel. Og det lyder bare sådan, så gør jeg lige det. Det er svært, altså, for der er rigtig mange, og der er rigtig mange vinkler, der er allerede repræsenteret. Men jeg tror, det er folk, især med det her livestreaming, som Julie fik sagt før, sidder en dude, der sidder og snakker, og der sidder folk, 700 mennesker kigger på ham i 8 timer. What the hell, ikke? Mm-hmm. Man skal finde noget, hvor der er noget. Min vigtigste valuta, det er troværdighed. Det er, at man tror på, Anders, han hygger sig med det her. Anders, han ved noget om det her. Anders, han vil gerne skabe noget med det her. Og det vil jeg gerne være en del af. Det er min største valuta. Ja. Og for nogen vil det være pris. Jeg har de bedste priser i Danmark. For nogen vil det være, jeg har det bedste udvalg. For nogen vil det være, vi laver kun Lorcana. Vi laver kun whatever. Du ved. Så man skal finde sin vinkel. Hvis man er helt ny i Pokémon-hobbyen og gør det her, så vil jeg sige good luck. Den er svær. Hvis man er forvejen er god til streaming, har været det, måske har streamet noget League of Legends, eller whatever man nu har lavet før, og gerne vil ind i Pokémon-verdenen, så synes jeg, det kunne være en fed vinkel at komme ind og sige, jeg ved ikke noget, vil I lære det sammen med mig? Det kunne også være en vinkel. Altså så finde sin niche, finde sin vinkel på noget, som der måske ikke er så meget af i forvejen, fordi der er en vis mæthed i min optik. Julie, hvordan fandt du din vinkel? Jamen, altså, den er jo desværre elefanten i rummet, ikke? Der er ikke så mange kvinder i gamet, som der er mænd, så den er gratis.
kan man sige langt hen ad vejen. Super. Og det er jo selvfølgelig ikke nok, kan man sige. Ja, men altså, det kan man jo nu, så no worries, det skal du nok finde ud af. Nej, men jeg tror, helt enig med Anders. Det handler om at finde sit space. Det er også noget af det, vi har talt om før, i forhold til alle de her forretninger, der åbner, at det handler om, at du ultimativt er servicen og eller produktet det samme. Om du køber en Paradox Rift Booster hos Anders, eller Mikkel, eller mig, så er det en Paradox Rift Booster Pack, der bliver åbnet. Og det er så netop, når man der så kan du spejle dig i streameren? Synes du, at der er god lyd og billeder, og de har en vinkel på det? Eller jeg har da nogle streamer, hvor jeg sådan har scrollet forbi og tænkt, er du sindssygt, du lyder bare nederen, ikke? Altså, du ved, ikke, så sidder folk og bøvser, eller så snakker de ned til de kommentarer, de får, hvor man tænker sådan, okay, det aligner jeg ikke med, så det er ikke til mig, den stream. Og så er det, man scroller videre og tænker, fedt mand, Anders han sidder og hygger, og det er chill, det kan jeg lige have på den ene skærm, hvis jeg sidder og arbejder, det, du ved, man finder ligesom, sin favoritsodavand, ikke? Det er lidt det samme. Så helt enig, det handler om at finde noget andet end bare, hej, jeg hedder Julia, skal vi åbne nogle pakker, send mig nogle penge, det bliver fedt, jeg skal være millionær i morgen. Det kommer vi sgu nok ikke så langt med, vel? Klart, okay. Mikkel, så får du talestaven. Ja. Et godt råd til nye ribbon shippers. Godt råd til nye ribbon shippers. Eller streamers egentlig på en eller anden måde, for det er jo også streamers. Bare... Ja. Jeg læner mig lidt op af, hvad de andre også siger, fordi jeg er meget enig med det. Fordi det er den samme park, vi åbner. Hvis det er ribbon shippers, vi snakker og så videre. Ikke? Men folk melder sig jo ind, eller subscriber, eller hvad de nu end gør. Det gør de jo til, som Julie også var meget inde på, de gør det til personen. Jeg tror ikke, og det tror jeg aldrig nogensinde, det har gjort for mit vedkommende. Jeg tror ikke, det har handlet særlig meget om præcis, hvad det var, vi åbnede. Eller hvad der var på auktionen og så videre. Jeg tror mere end alt, så handler det om, jamen, kan man, som Julia også er inde på, relatere til den her person her, eller kan man ikke? Og der er nogen, der bare laver den der, som siger, jamen, jeg tror, at vinklen er, at nu er Pokémon populært. Jeg sætter mig og åbner nogle pakker, og folk køber dem, og så skal jeg nok blive millionær på det. Og de sidder med et eller andet stenerfæs, og er pisselig glade, eller er pissure, eller hvad fanden de er, og sidder og åbner pakker og tror, at det er nøglen. Det er det sgu ikke. Jeg tror, at mit bedste råd vil være til nogen, der vil starte med at streame, det er, hvis du kan lide det, hvis du synes, det er sjovt, så skal det nok blive til noget. Fordi så længe man synes, det er sjovt, så kan man blive ved med at gøre det. Så kan man også gøre det kontinuerligt, som Julie gør en gang om måneden, og Anders 2 gange om ugen, uanset om det er en gang om måneden eller 4 gange om ugen. Så en som mig, som er faldet så meget ud af det, mister jo en hel masse på det. Så vil sige, jeg skal jo også ind i gamet igen. Der er jo kommet masser, der gør det meget bedre, end jeg gør. Og dengang, da jeg startede, var ikke så meget konkurrence i Danmark. Men der oplevede man det altså også. Jeg har også set folk være inde, og de har simpelthen copy-pastet mine tekster på mine grupper eller mine sider, og sat dem ind på deres egne, ændrede deres logo. Der startede også en gruppe op med nogle bagefter. Streamer. Hvad for noget? Jeg skal lige ind og se noget på Facebook bagefter. Ja. Der var også en gruppe streamer. De startede med at så copy-pastede de hele konceptet, og så fik jeg at vide af en af mine kunder, som så var med ind i deres gruppe, det eneste, de sidder og laver på deres streams, der, de sidder og åbner pakker så hurtigt de kan for at sælge dem, og så sidder de og trash-talker Pokémon i baggrunden. Så sidder der sådan 4 fyre. Jo. Og jeg tænkte, det var sgu da mærkeligt, altså jeg troede, det var en hyggehobby, ikke? Men du skal kunne lide det. Ja. Hvis du kan lide det, hvis du godt kan lide at gøre det, du synes, det er sjovt, så skal det nok blive godt. Jeg tror ikke, man behøver mere vinkel nødvendigvis end det. Det er altid godt med en niche, eller for at sige, som Anders kommer ind på, jamen, jeg åbner kun lokaler, eller jeg aner intet om. Det synes jeg faktisk var en lidt sjov en. Hej, jeg vil gerne starte det her op. Jeg aner intet om det, skal vi lære det sammen. Det synes jeg faktisk var meget sjovt. Men jeg tror ikke, du behøver det, så længe du synes, det er sjovt. Jeg tror bare, du skal tænde for kameraet og komme i gang. Altså. Og så en lille note, hvis man tænker at gøre en forretning ud af det, så pas nu på skattefar. Det går stærkt, og det er svært for mange, der prøver at komme ind med det. Altså det var med MobilePay den første 3 dage, og så var jeg sådan, det her det er for meget. Altså nu kan jeg godt lige out, men nu vil du gerne høre nogle money drops her, Lejski, men jeg tror, de første 3 dage, jeg gik på, der var det sådan noget 10-11.000, der var på min MobilePay, hvor jeg var sådan, det går ikke det her. Mm-hmm. Det går ikke det her. Det stikker jo helt af det her. Det kan jeg jo ikke. Så bare CVR-nummer og få hele molevitten op at køre,
Og det kan være meget at investere i. Men sæt dig nu ind i... Prøv at det er fucking ikke meget. Og det er heller ikke for meget. Ærligt, jeg tror faktisk, jeg begynder lidt at slå på klingen for den der undskyld, jeg afbryder Anders. Men helt seriøst, også fordi nu var vi inde på sådan noget, altså First Partner var et virkelig godt eksempel, ikke? Hvor de bare dropper ind i Facebook-grupperne med det samme. Og jeg tror ikke, folk er klar over det her, men der er en skattefar, der kommer til at ringe rundt til hele banden lige om lidt. Og folk, de bliver buttfucked. Altså, så... Lille note til folk, der måske ikke ved det. Måske ved folk det. Det er ikke skattefar, der ringer. Det er spot-check engang imellem. Det er din bank, der ringer. Det er din bank, der ringer først, og så siger det er din bank, der ringer til hvis ikke der er CVR, skattefar. Så jeg tror, alle startede med CVR på den måde der. For til at starte med, så sidder du, det er meget uskyldigt. Jeg sidder og køber og sælger lidt i en gruppe og sådan noget. Ja, der er jo det banken. Hej, banken. Ja. Og så er der bare ingen vej tilbage. Men det skal så også siges, når så man har gjort det der, så er der altså også over den der konstante frygt over, kan vide, om de ringer, kan vide, om det ene eller andet. Så kan du bare købe og sælge og så videre. Det er klart, så skal du betale din Euro Pro. Så skal du have et eller andet business card. Alle skal have en bid af kagen. Du skal have en erhvervskonto, whatever. Men det er name of the game. Du driver en forretning. Ja, men det vil jeg bare give et råd. Det er, sæt jer nu ind i alle de ting, der er omkring, og bare tage et kamera og sælge nogle pakker. Hvis det var så dem, så havde alle gjort det. Og jeg siger det ikke for at skræmme folk, men jeg siger det for, at man ikke bliver ramt bagfra lige pludselig. Og det har jeg altså set på stykker allerede blive gjort. Så det er derfor, at den er altså... Du kan jo sidde personligt og ende i en rigtig skidt situation, fordi du vil noget fedt, og fordi du netop bare synes, det var sjovt, som Mikkel siger. Men man skal altså ligesom med alt andet, ligesom du skal lære at cykle, du skal lige træne lidt, du skal lige sætte dig ind i tingene først. Og det kan være, jeg lige skal sige, bare lige sådan, nu håber jeg så også, det er korrekt, det jeg siger. Når Anders sidder og snakker om, at så var der x antal tusind efter så få dage, så er det jo ikke Anders' overskud. Vi snakker om nej. Det er hans omsætning. Ja. Yes. Så det vil sige, Anders kan måske tjene, hvis han tjener et par tusind på en måned, så kan han sagtens have omsat for 100.000. Og det er der, at vi netop skal have snakket CVR, bare lige for at understøtte det, du siger, Anders. Fordi jeg oplevede det også. Det var inden for den første måned, var jeg over 50.000 kroners grænsen, for at man var nødt til at oprette en virksomhed og få det hele gjort ordentligt. Så fik jeg startet det. Men det er jo ikke fordi, bare lige for, at der ikke er nogen, der sidder derude og tænker, der bliver nævnt nogle høje beløber, jeg må i gang med at streame. Det er altså omsætningen. Han har også købt nogle varer, så det er ikke hans overskud, og det, der ryger ned i lommen. Dit problem er bare, varerne, at jo længere tid du lader dig gå, før du får dit CVR, altså skat er skidelig glad med, om du har købt beløb, altså for det her beløb, og du kun har det her overskud. Du kommer til at betale skat og salgsmoms af hele pisset, hvis du ikke har nogen kvittering på det. Og det har du ikke, hvis du ikke har kørt det CVR. Og jeg kommer bare til at tænke på det, og jeg ved ikke engang, det er jo ikke engang, hvis ansvar det er. Folk kan jo selv gå ind på skat.dk. Men jeg tænkte bare på det i forbindelse med nogle af alle de cardshows, der er, hvor jeg ser folk, der kører uden CVR, at den kommer bare til at gøre mere og mere nadet. Så de subject. Nå, men det er jo rigtigt nok. Altså, den kommer bare til at gøre mere og mere nas. Altså på en eller anden måde, fordi banken ringer ikke med det samme, men banken kommer til at catche up på alle de køb og salg, du har. Og så er man sådan, jeg har bare solgt lidt af mine samlinger. Jamen, du har også købt ret meget. Anyway, den må folk så... det var bare en opfordring herfra. Må jeg stille et spørgsmål til de to andre? Undskyld, jeg lige skal på dig side. Nej, selvfølgelig. Hvis I skulle starte i dag, altså Mikkel, nu har du været i gang i lang tid, og det har du egentlig også, Julie, som jeg ser det i hvert fald. Hvad vil I gøre anderledes? Det er et godt spørgsmål. Altså med streamingdelen eller virksomhedsdelen? Hvorfor ikke begge to? Okay, begge to. Virksomhedsdelen, jeg vil få styr på alle de ting omkring det at drive en virksomhed langt hurtigere, og jeg vil spørge meget mere om hjælp. Ja. Så jeg ikke lavede de fodfejl, som jeg lavede i starten. Spørg om hjælp. Få tingene klaret. Det bider dig. Og tager uger ud af din kalender, hvis du ikke bare får styr på det. Så det er virksomhedsdelen, men det er sådan en meget standard svar. Streamingdelen. Jeg tror ikke, jeg havde gjort noget anderledes der. Nej. Ikke da jeg startede. Hvad var det, Julie? Jeg tror, jeg lider lidt af det modsatte. Jeg tror, jeg er de fleste andre iværksættere, at jeg hænger i bremsen og i analysefasen, og nu skal jeg også lave budget, og nu skal jeg også rigtig længe. Så alle andre, der bare tager hovedet under armen og kører noget, de overhaler mig med 210 timer og lærer alle de ting, som jeg først lærer
meget længere ned ad vejen, når jeg har dyppet tæerne i vandet. Så jeg tror, at tage mere action og gå i gang. Altså, få postet nogle ting, ikke? Og lære den vej i stedet for, så skal jeg også lige have noget lys, så skal jeg også lige have en mikrofon, så skal jeg også lige tænde telefonen og komme videre, ikke? Ja. Og finde ud af, hvad det er, du mangler. Finde ud af, hvad der fungerer, hvad der ikke fungerer. Det tror jeg i princippet både virksomhedsmæssigt og streamingmæssigt kaste mig mere hovedkuls ud i det, i stedet for at gå med i røm og seler. Og hvis der sidder nogle aspiring Pokémon business owners derude, gør jeg selv en tjeneste. Brugt bombs. Det er dejlige nye yndlingsord. Find ud af det. Det er, ja, det tror jeg, hvis jeg kunne have sat mig ned og læst på brugt moms, det ikke. De første 15 år af min eksistens eller sådan noget, så tror jeg var kommet et bedre sted hen. Det var netop en af de fejl, jeg lavede, som jeg ikke gjorde i meget lang tid. Ja. Så det er årets buzzword. Hvad med dig selv, Anders? Helt sikkert få revision ind over for start af en af dem. Også igen, hvad er der af muligheder? Fordi for eksempel for mig, nu spurgte du tidligere, eller kan man leve af det? Jeg tror, min stream er på et stadie nu, hvor det kunne jeg godt. Det er ikke det liv, jeg vil leve, skulle jeg sige. Og det er ikke fordi, vil du leve af det, ja, så? Nej, det er det ikke. Så havde jeg gjort det. De muligheder er der, og den mulighed er der nu. Når jeg siger leve af det, så er det ikke fordi, jeg tænker, så kan jeg tjene det samme som det job, jeg har i dag ved siden af, eller andet. Nej, det vil sige, kunne jeg betale mine regninger og stadig have råd til en leverpostejsmad et par gange om dagen? Ja, det kunne jeg godt. Men jeg tror, jeg vil virkelig sætte mig ind i revision, for det har jeg ikke været. Jeg er god til, og jeg har et godt netværk, jeg ved, hvad tingene skal koste, jeg ved, hvad jeg kan sælge dem for. Alle de der ting, det er sådan meget naturligt for mig. Jeg har også været så heldig at kunne starte det her ved at komme meget som mig selv. Og det er faktisk det, der har bygget det organisk. Det har været, jeg har ikke skulle tage en hat på. Jeg har ikke skulle tage nu skal jeg være Dr. Oak, Pokémon-professor, et eller andet. Nej, jeg kommer bare, så siger jeg bare, det ved jeg sgu ikke, når jeg ikke ved det. Og jeg siger sku og fuck, og jeg siger alt det andet også. Og jeg siger også, det her, det synes jeg er fedt. Hvor folk tænker, hvad mener du med det Starmie-kort, du lige trak, det der røvsygt. Jeg synes, den har fede ben, for eksempel. Ikke? Altså det der med, at man kan komme med sig selv. Så det tror jeg, ja. Men nej, jeg tror, det der tynger en mest, som man har i kontrol, det er revision. Nu var du egentlig inde på det før også, Anders, og jeg synes, det er meget interessant, fordi altså, ultimativt, når man er ribbon shipper, hvilket det hedder i Pokémon, i sport hedder det breaker, men så er det er jo egentlig en gigantisk tillidsøvelse. Nu kan man sige, eksempelvis sådan noget som Whatnot har jo ekstremt mange sager på halsen, netop med, at folk har resealed pakker, det ene og det andet. Så man skal jo også vælge en streamer, der har varede pakker og så videre. Du kan jo veje pakker i dag, ikke? Altså på mange af de nye sæt også. Det kan du jo også på vintage-pakker, og så er de blevet resealed og så videre. Jeg ved ikke, hvordan skal word det spørgsmål, men altså, hvor står man hen i forhold til sådan en tillidsøvelse fra køber til streamer? Det er det, jeg sagde tidligere. Min vigtigste valuta, det er min troværdighed. Hvis jeg har tabt den, så er det væk alt det andet. Klubben, community, jeg kan have de billigste priser. Det er lige meget. Troværdighed for mig er det vigtigste. Så det er en til en, det samme. Hvis folk troede, at jeg resealede eller varede mine pakker, så var det slut. Ja. Done. Så kan du få en anden en, for der er også ret mange cases i forbindelse med Whatnot, hvor man så også begynder at gentænke noget lovgivning, og det tror jeg også, at Twitch har været inde og stramme op i forhold til noget rip and ship lovgivning. Altså, hvad vil du så gøre i morgen, hvis hele den her del blev bandlyst? Altså med, at man må åbne packs på live breaks. Er det mig, der spørger? Eller Ja. nogle andre? Kan du ikke se, hvad man kigger på? Nej. Jamen, hvis det sker i morgen, så går jeg bare op og kick. Nej. Der er selvfølgelig... Der er jo mange sociale medier, man gør det her på i dag. Jeg var også på TikTok i starten, hvilket var en af de fedeste medier at være live på i forhold til ny trafik. Nye folk, der kom ind og introducerede det. Så gik TikTok totalt ned på det, med at det var klar gambling, og lukkede det ned, og man blev bandet, og så kunne jeg miste hele min konti. Og det lyder ikke af meget, men når man som lille mig har racket op over 100 millioner views og sådan nogle ting, det er meget for en lille konto, og har ret meget af den identitet, jeg gerne vil prøve at skabe omkring det her. Udover at jeg sidder live, hvad er det så ellers? Det er det her familieeventyr, vi laver. Jeg tror 100% at den her branche er utrolig troet inden for kort tid. Både med gambling-aspektet, og hvor det bliver taget op politisk, men især også med, der er lige købt en kæmpe fabrik i USA.
Pokémon kommer til at printe afsted. Scarcity kommer ikke til at være et issue fremrettet. Det er så fint, at der kommer flere og flere mennesker, men jeg tror, når vi rammer 28, så er der produkt nok derude til, så skal du eddermame være, du skal have meget viden, som du kan få gængs viden omkring alt med grading, alt det her, som vi ellers prøver ud af. Du skal virkelig have langt mere vinkel, hvor lige nu er vi i en luksusposition, at der ikke er så mange varer derude. Mm-hmm. Men det kommer vel ikke nødvendigvis til at true ribbonshipperne, at der kommer mere produkt. Tværtimod kommer du bare til at kunne lave flere streams. Havde det ikke været logikken bag det? Jo, men jeg tror, der er rigtig mange i dag, som også, som jeg sagde tidligere, er inde på det her, fordi der ikke er produkt derude. Du kan ikke få det andre steder, så de vil gerne have det. Jeg tror, der er en stor del af det. Det eneste sted, du kan få det, det er på min stream, basically. Præcis. Ja, præcis. Ja, okay. Ja. Jeg tror men hvad så med sådan noget som Hot take måske? Hot take? I don't know. Nej, men det er nok rigtigt nok. Men hvad så med sådan noget som Whatnot? Altså som jo ikke er officielt lanceret i Danmark endnu, men hvis Whatnot kom til Danmark, ville det så være en bølge, I hoppede med på? Jamen, der er ret meget kontroversitet, fornemmer jeg, omkring Whatnot. Det jeg hører, det jeg ser. Folk virker sådan relativt okay i UK i forhold til det. Ja. Bruger det sådan relativt meget, men der føler jeg også lidt, at eBay prøver at napse dem, der er de store creators, og få dem derover i stedet. eBay har jo lanceret det, der hedder eBay Live, som jo lidt er en counterpart til Whatnot, og fungerer lidt på samme måde med live-auktioner og så videre, ja. Ja, og der tænker jeg, at det måske i høj grad netop vil være, altså, hvem leverer den bedste platform, eller mest trafik, som Anders siger. Jeg blev faktisk også bandet på TikTok i 2 dage fra at gå live, fordi jeg lavede gamblingindhold på livestream, så der røg jeg også midt i en stream, der var det bare godnat, ikke? Ja. Men der tror jeg også måske i høj grad, det vil være platformene, og hvordan de altså indtogsmæssigt bliver lanceret, hvis de bliver lanceret i Danmark. Så hvis du skulle vælge en platform sådan inden for de næste 5 år, kun én, hvad skulle det så være, og hvorfor? YouTube? Ja. Men tror du, YouTube kommer til at lave sådan noget YouTube Live i forhold til altså live betting og så videre, eller vil det ikke skade deres brand? Jo, altså, det ved jeg ikke. Jeg forestiller mig, altså YouTube har historisk set udviklet sig bedst længst, kan man sige. Ja. Også i forhold til, at de går mere i forhold til community nu, og der er også et skrevet medie nu, sådan lidt inde i YouTube, du kan poste ting på din creators væg og ting og sager. Så jeg tænker bare longevity-mæssigt, vil jeg tænke også... Altså monetization-wise, det er den platform, vi i hvert fald i Danmark tjener flest penge på at udnytte. Så jeg tænker, for mig vil det være en no-brainer. Mm-hmm. Mikkel, hvis du skulle vælge en platform, hvilken og hvorfor? Jeg havde også valgt YouTube, hvis jeg skulle vælge en platform. Så hvis vi skal genføde PokeM, så er det YouTube, man skal holde øje med? hvis PokeM skal genfødes, eller vækkes i hvert fald, så er det på YouTube. Det er, jeg stemmer for. Jeg stemmer. Altså, skal vi tage en afstemning? Skal vi? Okay. Tid til at støve de sorte gummihandsker af, og så er der altså... Ja, for fanden der, ikke? Hvis der er plads til mig nu, det er jo ikke sikkert. Altså, der er jo mange i miljøet nu, ikke? Men du snakkede også lidt om det der Whatnot, og vi snakkede lidt om det der med tilliden, som jo er kæmpestor. Og som Anders også siger, det er hans største fokus, det er, at han også er trustworthy, og det tror jeg også, at det er for alle, der gerne vil noget seriøst med det her. Heldigvis er det jo så sådan, i min erfaring, at når du ser dem, som laver de her ting her, som de ikke skal, eller de wirepakker, eller de resealer, eller de fjerner pludselig en godpack ud af kameraet. Det var slet ikke en godpack, det var noget andet, eller hvad det nu er, ikke? De mennesker, de holder jo ikke i længden. Altså folk ser jo, at det er noget lort, og så kommer de ikke tilbage dertil forhåbentlig, vel? Mm-hmm. Det er lidt det samme som at købe noget i Føtex og sælge det på vej ud af bilen. Vi snakkede om tidligere også. De der hurtige flips der. Der er nogen, der har opdaget, at det kan vi tjene nogle penge på inde på Whatnot, det kan vi tjene nogle penge på forskellige steder, så det gør jeg lige. Men de kommer jo ikke til at blive med at være der. Folk var jo ikke blevet ved med at tage til Anders' stream og til Julies stream, hvis de følte, at der var nogen som helst risiko for, at de ikke kunne stole på det her. Det samme gælder, når du har en hvilken som helst anden forretning, særligt også i Danmark, det er, man køber de steder, hvor man stoler på, at produkterne er i orden. Så det er ikke en trussel, alle dem, der kunne være med. Det er ikke en trussel for dem, der streamer normalt og gør det normalt.
Så i øvrigt er det også verdens dårligste idé, hvis du gerne vil det, fordi der er ikke noget bedre for en video eller en livestream, at du trækker det vildeste kort til nogen, som bliver sindssygt glade. Altså, når jeg sidder og ser sådan noget der, så sidder jeg der og tænker, jeg skal helt sikkert også have en bak. Altså, for det kunne da være super fedt, hvis det var mig, der trak sådan en der, ikke? Der er ingen pointe i at reseale eller veje eller gøre noget som helst for at fjerne det. Så har du bare en død stream, altså. Så det giver ingen mening. Jeg forstår ikke, hvorfor folk gør det. Så alle pools, Vi du trækker trækker på også din stream, er 2 godpacks. altså helt... Og du har trukket 2 godpacks? Vi trak 2 godpacks inden for en uge, og jeg kan også love for, at Sindssygt. der havde vi kæmpe vækst på... altså bare for at sige, det har en effekt, den der ringende i vandet, hvis man lige får skabt og klippet en video der. Vi trak 2 godpacks inden for en uge, ovenpå 13 sarts på Phantasmal Flames, så de udkom, ikke? Så var det bare sådan... Og det var december måned, og så det var sådan... Så stak det helt af i januar, og så det er kun gået... Ikke? Altså, men der var virkelig et nyk, altså gik sådan her, bak, med de der godpacks der. Så helt sikkert. Sindssygt. Ej, vi høre noget nederen. Kom med det. Jeg lige åbnede sådan noget, altså 10 pakker af de der first partners, der jeg ville have trioner dertil, ikke? Og så tænkte jeg, ved du hvad, jeg åbner sgu aldrig. Nu åbner jeg også de der booster packs ved siden af. Og jeg trækker, ikke? Så har jeg en kammerat, som han åbner ikke så meget. Han åbner 2 pakker first partners, ikke? Trækker Kanto starter til begge 2. Den ene af dem trækker han også lige en Phantasmal Sart. Siger han. Okay. Hvad? Ja. Siger han. Yes. Great of him. Sindssygt. Så åbner han den næste Phantasmal-pakke i den anden first partners, ikke? Der fandt vi en Phantasmal Sart mere. Nej. Jo, Nej. Jo. Og han var sådan der, det er kun fordi, jeg ved, det er ham, og jeg sådan ser det der billede sådan, eller sådan det havde jeg ikke troet på. Og det er Nej. sindssygt. Så, shit, mand. Er der ingen af jer, der har en lille krystalkugle liggende? Jeg synes, vi skal kigge ned i krystalkuglen og se, hvor står Rippenship henne. Må man vise sådan en som ham her? Ja, vis ham. Hold da op. Jeg håber ikke, han er Er det krystalkuglen nok? Hold da. Nej, men vi kan da godt spørge Hitler om, hvor er Rippenship henne om 2-3 år? Altså, er det på vej op? Er det på vej ned? Hvor skal det hen af? I det danske kontekst i hvert fald. Også internationalt. Der bliver peget op her fra Nordic Trainer. Jeg tror, Social det selling ændrer generelt. sig. Ja. Social selling generelt. Jamen, jeg tror også, som Anders siger, også, fordi det er noget socialt, og vi bevæger os hen i noget realness, som ellers er det, vi bevæger os væk fra, sådan teknologisk og udviklingsmæssigt, så det er det, vi søger mest. Der tror jeg også, det bliver godt, men jeg tror, det ændrer sig. Altså, jeg tror, det bliver mere... Se, så puller han sgu et eller andet, og så er der en fugl. Der er noget det mere, er ikke? godt. Troede de. Den var da meget god. Mikkel, hvor skal Rippenship hen? Jeg tror, det kommer i Danmark. Jeg tror, det kommer til at fortsætte. Lidt som de andre sagde, det kommer til at fortsætte opad. Der kommer flere og flere, der er interesseret i det. Jeg tror til gengæld, at det bliver rigtig, rigtig godt for Rippenship, når der på et tidspunkt bliver et lidt større supply. Til det. Jeg tror ikke, det er en dårlig ting. Fordi at det, uanset hvor mange kort der er, hvor mange produkter der er åbne, så ændrer det ikke på, at de rigtig mange synes, det er fedest at lave det her sammen med nogle andre. Og det er super nemt, at vi kan sidde derhjemme og stadig være sammen med andre i et community og sidde og få åbnet nogle pakker. Altså, så jeg vil til hver en tid foretrække at sidde og få Julie eller Anders til at åbne pakker for mig, end jeg vil sidde og åbne pakker helt alene. Fordi det er bare sjovere. Så jeg tror, det kommer til at fortsætte den rigtige vej. Altså opad, og så tror jeg, der vil være rigtig mange, der prøver at hoppe med på den her bølge, men det skal altså også lige siges, at hvis man vil det seriøst, så er det altså ikke, det er ikke bare nemt. Det er faktisk ret hårdt, synes jeg i hvert fald. 100%. At være på den måde, så der falder folk fra. Uanset hvor meget eller hvor lidt man vil, så kommer folk også til at falde fra. Så det er ikke bare sådan lige til. Så jeg tror ikke, vi ser en bølge af kommer der 1000 nye danske streamere, der skal sidde og åbne de samme produkter? Det tror jeg ikke, fordi jeg tror, at 98% af dem falder fra, fordi de lægger mærke til, at det er faktisk ret tidskrævende, og det er ret hårdt, og der er alligevel en del ting, man skal forholde sig til. Men dem, der er gode til det,
derude. Jeg tror, det kommer til at fortsætte i en helt rigtig retning der. Forhåbentlig nogle flere sponsorataftaler og endnu større varelager og et voksende community, som gør, at man kan lave det endnu større for dem, der er gode til det. Så det du sidder og peger ud på de andre. Altså, PokéM, long gone, but not forgotten. Altså, kommer vi til at se PokéM på skærmen igen? Ja, det gør Nå, hvor godt. Altså, så går vi i breaking herfra. Men jeg vil ikke love noget. Jeg vil ikke love, hvornår. Det er ikke det, jeg vil sige. Selvfølgelig kommer jeg på igen. For jeg synes jo, det er sjovt. Og det er jo det, der er hele pointen med det. Det er jo skidehamrende sjovt. Det er det sgu. Så jeg kan jo ikke lade være med det. Som ikke ribbon shipper, det er altså også sjovt at være med til. Og det er også sjovt at se, hvad andre får trukket osv. Det kan virkelig noget. Julie, du havde også en kommentar til fremtiden for online breaking. Jamen, jeg tror, det kommer til at bevæge sig lidt væk fra... Altså, jeg ved ikke noget... Nogle gange, når man scroller TikTok og sådan noget, det der sådan er sådan lidt hurtigt og lidt... Altså, det der bliver for gambling vendt, tror jeg ret hurtigt bliver sorteret fra. Altså, jeg tror, det bliver mere... altså i den stil med det, Anders gør, hvor du har noget community, og du netop altså, er engaged i princippet hele tiden, sidder og er i et eller andet Discord-kald og ser en eller anden af de andre fra klubben åbne noget, eller jeg tror, det bliver sådan lidt mere lækkert, måske, end det har været sådan i the early beginnings, måske for 1 år eller 2 siden, bevæger sig mere over i det, dem, der er blevet etableret nu, som gør det lidt mere lækkert, og det ikke er sådan nogle altså sådan nogle iPhone-killer-streams. Altså, jeg tror, det bliver lidt lækkert. Jeg tror, det bliver noget, folk investerer mere i, end netop bare, når man nu knækker lige de her pakker, og så bliver det lige hurtigt over noget mobile pay. Jeg tror, det bliver mere lidt lækre webshops, og man køber pakkerne, inden man ved, at Anders skal live, fordi jeg skal fandme være den første, han åbner noget fra. Jeg skal ikke sidde og vente de der 2 timer, før det er mig. Jeg tror, det bliver noget, man gør sådan lidt X-Factor-agtigt, ikke? Altså mere end jeg faldt lige over en eller anden på TikTok, som du siger, mens jeg er på lokum, ikke? Jeg tror, det var Og hey, åben invitation til alle, så kom herop til Nordsjælland, hvis man har lyst på stream. Åben invitation til alle. Og være med på stream? Ja, sgu du. Det kunne da være hyggeligt. Jeg vil gerne gæste med. Okay, så, features. Hvis I har lyst. Features. Alright. Jamen altså, krystalkuglen siger, at fremtiden, den er rip. Den er rip and ship. Det er godt at høre. Noget andet, der også er super rip, er selvfølgelig den klassiske jagt på Pokémon Center ETB'er. Og jeg ved ikke, der har lige været release på Chaos Rising ETB'er. Har I fået fat i nogen? Altså Chaos Rising Pokémon Center exclusive ETB'er? Jeg har ikke fået fat i nogen. Nej. Var I i kø til nogen? Jeg har heller ikke prøvet. Nej, okay, jeg har prøvet, som jeg plejer at gøre, men har fået ingenting. Jeg prøvede også. Kom heller ikke igennem. Nej. Det kan være, jeg kan glæde dig med dagens første nyhed så, min kære ven. Det er simpelthen, Pokémon har annonceret et Early Access-program nu, hvor at nyhedsabonnenter, der opfylder sådan endnu uspecificerede kriterier, kan blive udvalgt til at modtage en unik personlig invitationslink til at købe de her Pokémon Center ETB'er, inden de bliver released. Indtil videre der er programmet kun aktuelt i USA og Canada og UK, men forhåbentlig kommer det jo også til at blive released her i Europa, når Pokémon Center i Tyskland engang åbner. Formålet er selvfølgelig at lade fans købe før scalpers og bots når at opkøbe alt. Pokémon Center deler endnu de præcise kriterier, hvilket selvfølgelig også har skabt en debat. Det er jo klart, fordi som din kommentar, Anders, good luck, hvordan fanden gør man så lige det? Guys og girl, har I egentlig nogensinde haft held med at købe en Pokémon Center ETB på release? Ja. Ja? Hvad for en fik du? Og jeg fik, ikke Paradox Rift, den anden? Temporal Fortress, tror jeg, det var. Og lidt med, men også sådan fed victory, at du rent faktisk har fået skaffe. Men undskyld. Men der er mange fede kort i Temporal Fortress. Det er jo en sejr bare at have fået fat i en Pokémon Center ETB ved at kunne købe dem online. Ja. Og en bamse, som bare for... Jeg var inde. Nu man er i gang, ja. Men hvad synes vi så om Pokémon Center ETB-konceptet generelt? Kæmpe scam. Det gør ikke noget for mig. Det er totalt unfair. Det vil jeg sige.
Nå, sorry. Og Julia så bare så polite, hun rækker hånden op sådan, ja. Jeg peger på samtlige Sword and Shield og Scarlet Violet Pokécenter etableret, der står heromme. Right, okay, så der er en, der er pænt bullish. Scalper. Ja, scalper. Biler dutter ind. Ja, jeg ved det godt. Nej, men altså, jeg synes, konceptet er fedt nok, men det, altså, jeg bliver sgu, altså, man får lidt lange løg, ikke, for at sige det lige ud, over det der, sådan, så skal du have early access til, bro, tryk på printeren, altså. Kom nu, det er legetøj. Lav noget mere. Altså, jeg ved godt, at de gør, hvad de kan, og kapacitet og alt det her. Men jamen, det bliver sgu sådan lidt, altså, skal vi inviteres ind og have en Birkin, eller skal vi have et stykke legetøj, ikke? Altså, for mig bliver det er fedt nok, og jeg er jo vild med, at vi er i det her bull market, men ja, så er det heller ikke federe, at vi leger med legetøj, vel? Så skal det ikke være mere eksklusivt end som så. Altså, du har alligevel stået på din hylde? Jo, men det var jo også dengang, det var menneskeligt at komme til dem. Det her blev færdigt, inden markedet gik amok, ikke? Ja, det kan være, du skal signe op for nyhedsbrevet, fordi at, der kommer jo højst sandsynligt også en Pitch Black Mega Darkrai Pokémon Center ATB. Og det gør der, fordi at Mega Darkrai EX-sættet, kaldet Pitch Black, det er jo et fucking fed titel til et sæt. Pitch Black. Bliver sættet, der bliver udgivet i juli. Ja, det er så efter Chaos Rising, og det bliver det 5. engelske Mega Evolution udgivelse, som kommer den 17. juli. Pre-releases kommer til at køre fra den 4. til den 12. juli, og sættet her, det bliver baseret på det japanske sæt Abyss Eye, som selvfølgelig har Mega Darkrai som hovedfeature. Og prøv at høre, Mega Darkrai, det er jo en ny Mega Pokémon. Har du set den her, Mikkel? Nej. Okay. Darkrai, gode gamle, Musse, har fået en Mega Evolution, som er et kæmpe stort fucking øje. Og den kan også se sådan her ud. Fuld Sauron på den. Den kan ikke se sådan der ud. Nej. Så til juli simpelthen kommer det her sæt ud. Jeg ved så ikke, hvor stort et sæt det bliver, fordi hvis vi tænker over det, så altså release-kalenderen for resten af 2026 er jo ekstremt tight med alle de her 30-års jubilæumssæt, blandet med engelske udgivelser. Så jeg ved ikke, om det er derfor, vi også ser, at de engelske imiterer, altså de her mini-udgivelser ret meget, som Perfect Order og Phantasmal, er jo ret små udgivelser i princippet. Ascended var anderledes, som baserede sig på Mega Dream EX, men generelt har vi jo egentlig set ret små udgivelser, også på engelsk. Ja. Så kan I samtidig få en lille update her på, hvordan roadmappen for udgivelse ser ud. Den 22. maj på japansk får vi Abyss Eye med Mega Darkrai EX. 31. juli får vi Storm Emeralda, som jeg glæder mig til at se bare nogle leaks fra det. Det bliver Mega Rayquaza EX. Rayquaza! Og de har bare lavet den shiny. Altså, kom med den shiny udgave. Jeg kan allerede mærke, jeg kan priserne, de gør sådan her undervejs i din podcast lige nu. Priserne, de er allerede... Ja. Men så til september og oktober, der får vi 30th Celebrations sæt. Og et endnu annonceret sæt, som har arbejdstitlen Aura Seeker, som nok højst sandsynligt bliver med Mega Lucario sæt, den nye Lucario. Hvordan med alle de her upcoming sets her, hvad ser I mest frem til? Udover, eller det kan i hvert fald ikke være priserne på dem, men sådan kortmæssigt, altså hvilke kort kunne man forestille sig havde altså, jeg venter stadig på, at der kommer, jeg ved godt, nu er der kommet en kinesisk, og jeg har den stadig ikke i min samling. Jeg venter stadig på, at Cubone får lidt kærlighed i et eller andet sæt. De kan bare ikke lide Cubone. Der er ingen illustration rares, der er ikke noget. Så det vil jeg synes var fantastisk. Et Cubone-sæt? Ikke et helt Cubone-sæt, den skal bare have lidt kærlighed. Bare lidt kærlighed, bare et kort, som havde lidt mere. Ja, jamen den får ikke noget kærlighed. Godt nok så. Så det vil jeg til hver en tid altid gå og håbe på, uanset hvilket sæt, der kommer ud. Men så siger jeg, det lyder heller ikke helt dårligt med den der Rayquaza, du nævnte der. Jeg er allermest spændt på 30 års ud af dem, du lige har været igennem der.
Det Der er jo også, altså i 30 år, der er jo også, vi fik jo et par teasers på et tidspunkt, blandt andet af de der Mew og Mewtwo-kort. Og jeg kan godt lige selv, jeg kan hive dem op på skærmen her, imens I andre... yes, du får den sgu her, Mikkel. Fordi vi fik jo nogle, jeg ved sgu ikke, om jeg skal kalde dem Easter eggs, men til Pokémon Day havde vi jo den her præsentation, ikke? Coming in 2026. Og det er klart, man kan ikke snakke jubilæum uden, altså... Men det er sjovt, hvis du tænker over det, har de overhovedet på noget tidspunkt lavet et reprint af Base Charizard? Det kan jeg godt være lidt i tvivl om. Altså, Hvad mener du? Hvorfor smed man ikke i Evolutions, eller sådan i 25-års jubilæet, eller i Celebrations, eller altså, hvorfor har man ikke lavet nogen sådan Base 2, et eller andet? Hvorfor har du ikke lavet en Base Charizard reprint? Det går De har vel gjort det så godt, de kunne, uden at reprinte den direkte, ikke? Både i jeg tror, det er mig, der laver en lortejoke. Det kort er jo blevet reprintet 1 milliard gange. Jamen, jeg skulle til at sige, jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke, hvad han mener her. Nej, men det er fordi, I kan jo ikke se mit face, vel? Jeg sidder og joker, ikke? Du skal se sarkastisk ud, Lej. Jeg er bare en tør kiks. Men selvfølgelig skal vi have endnu en reprint af Base Charizarden. De her, de blev jo faktisk også smidt op i den teaser, vi fik. Altså en Crystal Lugia, ham herovre, ham er jeg lidt mere ligeglad med, men en Crystal Lugia med et 30th stamp på. Det er banger-kort, det der. Jeg elsker det. Ja, den er... Elsker det. Den er le. Okay, why not? Altså Legend-kortene, bring it on till the break of dawn. Så har vi nogle lidt mere ligegyldige kort. Altså spillermæssigt har de her kort historisk set jo været ekstremt gode, by the way. Det er også det. Og sammen med her, jeg tror endda, at den her den vandt World Cup'et. Jeg tænker også, at hele deres... Det her, det er det, der er interessant. Altså, de her sådan lidt metallic, glossy chrome Mew, ja, og Mewtwo blev også vist i samme omgang. Jeg tænker også, de teaser en ny type af kort, vi får. Altså, at det bliver en ny slags her kan vi jo se den der barhjulie. Altså, du kan se kortet her. De viser jo alle de typer kort, vi tidligere har haft. GX, EX, Crystal, Level X. De går ligesom hele kataloget igennem. Break og så videre til at tease forhåbentlig nogle chromatics, ikke? Præcis. Det er jo ikke fordi vi får... Det virker ikke som om, det er reprints, at vi får noget E-series med et 30 stamp på. Det er jo ikke det. Det er jo bare de forskellige slags kort på forskellige sprog, som det er lavet, ikke? Og der var der mange, der så det også i starten, kan jeg huske alle de der kort, så tænker jeg, fedt, så nu kan vi få, måske kan vi få Crystal Lugia med et 30-års stamp på, og det vil være fedt, for jeg kan ikke få den gamle version. Så jeg tror altså ikke, det er den vej, de er ude i. Men det går også godt, men jeg kunne faktisk sagtens se en virkelighed, hvor de laver den der med at reprinte nogle gamle kort fremover med de her stamps på. Det er sådan set lidt underordnet. Jeg er helt med jer på den der med, at det her, vi ser i baggrunden, det er jo selvfølgelig et kort, men hvad fanden vi skal tolke det her som? Der er også en stor Pokéball i baggrunden, der ligger og skyder opad her. Alle energisymbolerne og en eller anden form for chromatic. Kunne det være noget digitalt, tror I? Det håber jeg ikke. Det ville være undervældende. Ja. Altså, det ville være virkelig undervældende. Vi har jo heller ikke set noget fra det her Topps Chrome-sæt, som altså efter sigende skulle være lavet, hvor vi så alle de her sticker-autos blive lavet på et tidspunkt. Og nummereret kort, ikke? Ja, altså hvis du får nummereret kort, det får du jo via Topps Chrome-sæt. Der hvor du får automatisk få nummereret kort, sådan 1 of 50, 1 of 200, 1 of ones, og så videre med autografer på Pikachu, på Cubone, på whatever. Altså, det kunne være sindssygt. Altså nu det kunne være sindssygt. Så kommer jeg også til at breake. Online. Ja, nej. Jeg hører, Mikkel, jeg hører dig. Der er mangel på Cubone-kort derude. Det er der. Men ved du hvad, du kan måske tage sagen i egen hånd, fordi at dagens sidste nyhed, det er, at Pokémon og Lego har annonceret en konkurrence, inspireret af TCG'ens illustrationskonkurrencer. Og her der skal fans designe et custom Pokémon-kort bygget af Lego-klodser. Og vinderens design af det her bliver simpelthen til et officielt Lego-sæt. Ikke nok med det, så kan man lige scrolle ned her, og så kan man se, at vinderen også modtager
1% af det samlede nettosalg, samt 10 gratis eksemplarer og en biografi i produktet. Ja, det er faktisk ikke, det er Mama ikke småting, der er på højkant her. Ja, præcis. Og detaljerne for konkurrencen her, det er så, at byggeriet skal være et full art kort med altså 400 til 2.500 Lego-klodser. Pokémonens ansigt skal være synligt i den øverste halvdel. Der er ingen minifigurer til det, og deadline for det her, I har travlt, venner, det er den 6. maj 2026. Så det er simpelthen med at få råbet neglene, hvis man skal lave lidt ekstra lommepenge her og vinde et Lego-sæt. Pokémon og Lego udvælger 5 finalister til offentlig afstemning fra 28. maj til 11. juni. Og den vinder annonceres senest den 4. februar 2027. Når det så er sagt, så kan man kan vælge fra en liste med 30 Pokémoner. Og bemærkelsesværdigt her er faktisk, at Rayquaza og Charizard ikke er på den her liste. Ja, og det er så, altså der kan man så se, hvis du læser ind på Poké Beach og Elite Four og så videre, så spekuleres der i, om der allerede er planlagt dedikeret Lego-sæt for netop de Pokémon her. Mm-hmm. Jeg synes, det er mere mærkeligt, at Cubone ikke er der. Fik du hypet mig fuldstændig? Ja, jeg kunne sgu ikke lige huske sådan top for dårligt. Altså, hvad for nogen man kunne bygge med. Men du kan jo måske ringe ind og så sige, hey, lad os udvide listen. Ja. Mit spørgsmål til jer, søde panel, det er jo selvfølgelig, altså, hvilken Pokémon og hvilket full art kort med de listede Pokémoner her vil I helst bygge som Lego-kort? Og mens I lige tænker over det en gang, så kan jeg jo så sige, kæreste lytter, det her spørgsmål, det går også ud til jer. Så smid en kommentar efter. I har jo subbet nu, det snakkede vi om tidligere på podden her. Efter I er subscribet, så skriv en kommentar med, hvilken Pokémon I helst vil bygge et full art kort med, og hvilket full art kort det så skulle være. Listen er lang, og jeg har faktisk ikke engang besluttet mig for noget. Nu kan man sige, Darkrai, den var jo selvfølgelig meget omtalt lige før. Man må vel på en eller anden måde også lidt tænke i, hvilke Pokémoner er lettere at bygge, eller hvordan? Altså, Giratina, ja, altså jeg sidder og tænker, at Gengar er en mulighed. Der skal du bare bruge Lego. Lilla klodser, ja. Ja, præcis. Jigglypuff også, okay, let. Wailord, så skal du bruge rigtig mange klodser. Alolan Executor kunne være mega sjov, men den er nok ikke så nem. Så jeg tror, jeg vil tage Giratina fra Lost Origin kortet, og så lave Magikarp-kortet ved siden af. Jeg ved ikke, om Magikarp er der, men have de to, det kunne være fedt med Silicante, det sorte. Det sorte, det er to, der hænger sammen og sådan noget. Ja, Magikarp er der ikke, men så du får bare lov til at bygge en Giratina simpelthen. Den her. Så jeg derude. Hvis jeg lige er, så lige... den kunne være flot Lego. Også med alle farverne. En rød knap og sådan noget. Yes. Det tror jeg, den jeg vil tage. Et full kort, ja. Ninetales fra Obsidian Flames kunne være rimelig bowler, hvis man kunne lykkes med det. Mhm. Heller ikke tosset. Jeg vil... Wailord-kortet kunne også være fedt med, hvor den store, hvor den hænger. Jeg elsker det kort. Ja. Jeg tror, jeg vil sgu nok... det nye Rowlet-kort er ret cute. Det kunne jeg godt lægge mig lidt op af. Eller Metagross kort, hvor den er i sne og ruller den der snebold. Ja. Okay. Han gider ikke engang være med deroppe, Mikkel, eftersom der ikke er nogen Cubone-kort. Nej, jeg gider ikke. Jeg synes faktisk, det lød ret fedt med Ninetales. Men nej, jeg havde nok valgt Gengar. Det tror jeg, vi gør. Og et specifikt... Kinesiske Gengar. Hvad for noget? Det kinesiske full art Gengar-kort. Nej, det havde jeg ikke. Jeg var gået... Og det skulle være full art. Det skal nemlig være full art. Det er det, der er en del af konkurrencen. Ja, men så havde jeg jo bare taget... jeg tror bare, jeg havde taget full art. Hvad er det for et sæt? Er det Temple Forces, der har full art Gengar? Ja, var en stor sådan. Ja, lige præcis. Ja. Den havde jeg taget. Okay. Du kan få lov til at gå direkte over i næste. Fordi som sidste koncept, podcasten her arbejder jo selvfølgelig med et spørgsmål til sidst. Og det er, hvad synes I markedet, som det ser ud i dag, er overvurderet og undervurderet? Mikkel. Ja. Som det, ja. Overvurderet. Det er en upopulær holdning, det her. Okay, jeg er excited. Evolving Skies er overvurderet. På grund af prisen, eller hvad? Nej, ikke på grund af prisen. På grund af hypen. Amazing. På grund af hypen. Jeg synes, at den er overvurderet i forhold til...
Det er et overvurderet sæt i forhold til resten af markedet. Jeg synes, det er blevet overhalet for lang tid siden af alle mulige andre spændende sæt og fede artworks, og så synes jeg også, det er overvurderet i forhold til, hvad der ellers kom ud på det tidspunkt af andre sæt, som slet ikke har den samme. Jeg forstår godt hele Evolution, hypen og alting og sådan noget, men så synes jeg faktisk ikke rigtigt, at Evolving Skies har andet kørende for sig end sine altarts. Fantastiske kort, fantastiske altarts, flot artworks, overvurderet, efter min mening, i forhold til, hvad der ellers er. Jeg synes, et sæt som Lost Origin er langt federe, for eksempel. Jeg synes, sæt, der generelt er introduceret med Trainer Gallery, kort plus altarts, alt muligt, er langt federe sæt. Evolving Skies har nogle fede altarts. Det er så også det. Det har ikke andet kørende for sig, efter min mening. Og så er pull-raten jo også fuldstændig forfærdelig. Ja, altså, det er umuligt at trække noget i. Ja. Okay, a spicy take, I like it. Hvad er så undervurderet? Jeg synes, at særligt, at Amazing Rares er undervurderet. Enig. Det er sådan et lille... Jamen, du er enig, Løg? Jeg er faktisk enig i det, fordi de er... og her tænker jeg faktisk på prisen i forhold til, hvor svært de er at trække. Altså, du kan få en Amazing Rare for sådan noget 15-20 kroner. En halv pakke. Det kan du nemlig. Nej, fordi en pakke koster ikke engang 35 kroner længere, så... Altså, du kan få 4 Amazing Rares for en pakke. Præcis. Og de er så nemme, at de heller ikke at trække. Jeg tror, i bokse var man måske garanteret... Var der 1 eller 2, man var garanteret i en hel boosterbox? Det tror jeg da ikke engang. Var det så meget? Jeg mener, det var det omkring. Men jeg synes, de er sindssygt fede. De har rigtig meget kørende for sig. De er mega undervurderede. De er så billige, som de er. Og du kan få nogle af de fedeste Pokémon. Du har Rayquaza, du har Celebi, og du har alle mulige andre. Og så er de sindssygt fede i den måde, det er sat op på med, at det er vi har det normale kort, og så har vi det her splash af farver, der kører ud, som faktisk også har lidt tekstur. Meget overset i samlermiljøet, synes jeg. Jeg har også et par stykker graded af dem. De lavede der. Hvad for noget? Det var en meget kort gimmick, de lavede der. Det var ikke så lang tid, de kørte meget Amazing kort Rares. Gimmick, ja. Meget kort gimmick. Og så er den bare gået i glemmebogen. Ja. For alle. Men selv dengang var folk ikke så vilde med dem. Det er ikke fordi, de er faldet i pris. De har bare holdt det samme prisniveau, fordi der er ikke nogen, der tænker over, at der findes Amazing Rare kort. Det vil jeg sige, det var undervurderet. Eller er undervurderet. Okay. Anders, som den næste debutant i panelet. Ja. Hvad har du taget med til os i dag? Jeg tror, jeg vil starte med, hvad der er... hvad jeg synes, der er overvurderet. Jeg synes, Prismatic er meget overvurderet. Jeg synes, det er et røvsygt sæt. Jeg ved godt, de er sygt. Jeg ved, at Sunbjørn er vanvittigt flot, helt sikkert. Men det har ikke noget som helst kørende for sig andet end de der Evolutions SIRs. Det er det. Det er et vanvittigt. Er det ikke også meget at have kørende for sig allerede der? Nej, det er ikke nok. Det er ikke nok. Det synes jeg ikke, det er. Pull rates er, lige for at sige, værre end Evolving Skies, Evolving Cries, ikke? Altså, det er frygteligt. Jeg faktisk ikke særlig meget, og jeg trækker jo en godt pakke Prismatic. I don't like it. I don't like it. Okay. Fantasma Flames, det er måske et hot take. Det synes jeg også er overvurderet. Det er vanvittigt flot af den siger, men det er båret af den siger. That's it. That's it. Undervurderet, Paldea Evolved. Hvis du kigger på, hvad et masterset koster, hvor mange populære Pokémon der er i, hvor flotte de kort der er i, versus hvad en pakke og en boosterbox skal købes for i dag, hvad der ellers er på markedet. Vanvittigt undervurderet sæt. Det går ud i rotation nu, her i april. Det synes jeg er vanvittigt. Altså, der er det der Taurus-kort, kan du huske det, hvor den løber om fra... jeg synes, der var jeg sådan, da jeg åbnede det første gang. Det er fedt. Det er noget nyt. Det er lækkert. Det kan godt lide. Den nye Taurus generelt, eller de to der, den røde og den blå sorte der, eller hvad man skal sige, generelt synes jeg faktisk er virkelig, virkelig fedt redesign af en Pokémon. Super fedt. Så godt lavet. Jeg glæder mig til at se, hvad de kommer til at lave i næste generation af dem. Den sidste, det er måske Gempack 1, der lige er gået ud også, med kaptajnen. Ja. Den kommer... det er et fedt kort. Jeg elsker det. Det er mit favoritkort. Den står til 4 løg pt. For sådan en der. Det synes jeg ikke ligger så tosset. Jeg var inde og tjekke poppen den anden dag. Den er sådan lige over pop 10.000. Okay, du er stacked på dem der. Det er min favoritkort. Hvorfor får du så ikke hatten? Hatten? Det er sådan en kaptajnhat der. Jeg har også en raw og... Jamen, jeg synes, jeg er godt dækket ind. Du mangler bare hatten. Så er den hjemme. Altså næste stream,
Nordic Trainer, kaptajnhat Det må være det, med logo på. Men generelt gempacks, jeg synes, de er sindssygt fede at åbne. Der er sygt meget wow-effekt. Der er garanti for hit, hvilket er noget, vi godt kunne savne en gang imellem på noget af det andet. Det er eksklusivt, det er meget begrænset oplag. Ja, der er masse fake, fordi det bliver produceret, hvor det bliver gjort, og det er franchise og sådan nogle ting. Men dem, der franchiser det er folk, der kender deres marked. Det er det kinesiske marked, og det er alt omkring eksklusivitet, og det kan jeg også godt lide. Ja. Jeg kan godt lide det noget, der er lidt svært at få fat i. Gode takes også, ja. Gode bud. Miss Flinamania, hvad har du med til os i dag af overvurderede og undervurderede ting? Jeg synes, det er svært. Jeg sagde jo faktisk overvurderet, eller nej, jeg sagde, at Ascended var overvurderet sidst, det tror jeg. Så det har jo ikke ændret sig sindssygt meget, kan man sige. What? Jeg synes, det er undervurderet. Jamen, jeg synes, det kan jo også noget. Kan det være undervurderet? Altså, right out of the gate. Altså, en ETB koster i skrivende stund sådan noget 1.500. For et sæt, der er released nu. En ETB før i tiden koster 350 kroner, mand. Det kan ikke være undervurderet. Det kan fucking være undervurderet, men det er et fedt sæt. Jo. Ja. Jeg synes også, det er jo med rette, kan man sige, at det er, hvor det er. Eller jeg synes selvfølgelig aldrig, det skal koste, hvad det koster lige nu, men når det er nyt i hvert fald. Men helt sikkert, der er nogle sindssyge ting, og det er jo også et sæt af en vis størrelse, så det giver lidt. Jeg ved ikke, om man skal gå lidt kontrovers på den og sige, at Perfect Order måske er lidt undervurderet. Jeg tænker, det bliver lidt sådan en Battle Styles ting, hvor at vi om 4 år ikke kan finde en boosterbox nogen steder. Fordi at oplaget har været lidt mindre måske, og alle har tænkt, som de fleste af os gør lige nu. Det er med et hot take. Ja, men det er lidt hot take. Jeg tænker, den der Clefairy og sådan noget, det kan da godt være. Det kan også være, der kommer en lille resurface af den der Meowth senere, så jeg ved ikke. Det er sådan en rimelig hot take i hvert fald. Perfect Order, den er svær. Ja, det minder mig lidt om, du ved, Darkness Ablaze, ikke? Præcis. Altså, godt eksempel. Nå, men der havde de i det mindste en Charizard. Ja, det havde de. Men nu har vi guldkort, ikke? En dåse, eller hvad fanden det var, man kunne få, ikke? Perfect Order. Guldøl? Ja, okay. Ej, må man tilføje en til? Det må du gerne. Det tilføjer lige en til, der er undervurderet, og det er, fordi jeg blev lidt inspireret af Julie. Jeg synes, Journey Together er undervurderet. Det synes jeg. Jeg synes, det har meget mere kørende for sig end Perfect Order. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Og priserne ligger nogenlunde samme sted. Du fandt jeg lige Battle Styles her. Undervurderet. Battle Styles. Jeg elsker Battle Styles. Gør du det? Ja, det gør. Altså, fordi jeg var kæmpe fan af, du har der Rapid Strike Urshifu VMAX altarten. Den der. Ham her. Det synes jeg er et genialt artwork. Med Cramorants på, ud det er over også det fedt. hele. Det er et fedt kort. Correct Knight. Ja, det er så fedt kort. Og det... Altså, og det havde jo også jeg har faktisk en, som jeg har tænkt lidt over på det sidste. Og det er rent faktisk regnbuekort. Altså, det kan jeg tænker ikke på Flabble VMAX her, men der er nogle regnbuekort, som godt kunne lave et lille comeback, tænker jeg. Men det er rigtigt. Altså ham her, han står... Jeg elsker Titar. Han står... Så nice. Ja, det er virkelig... Altså igen... Jeg synes, Regnbue GX-kort den var jeg virkelig stor fan af. Ja, Empoleon. Nice. Ja, så et ekstremt godt kort. Jeg tror faktisk godt, du kan rette i det med regnbuekortene. Og Anders nævnte også lige i baggrunden, kunne jeg høre Regnbue GX-kort. Det synes jeg er fedt. Jeg synes ikke, de moderne regnbuekort er fede, men GX-regnbuekortene, de kunne noget. Ja, helt sikkert. Gyarados for eksempel, det er fedt. Kæreste Julie, Anders og Mikkel, så kommer vi igennem. Det er slut. Simpelthen. Det er slut. Men hey, det er ikke mere slut, end der altid er en åben invitation til jer alle sammen. Nå, hvor dejligt. Nå, godt. Tusind tak for snakken i hvert fald. Og til alle jer derude, tusind tak, fordi I lyttede med endnu en gang. Jeg håber, I får et dejligt Nordic Card Show, når I ser det her, til alle dem, der skal med til Herning. Og endnu en gang, panel, tak fordi I var med. Tschüss. Tak fordi du ville have os.